Would you banish me? I would. Then I'd kill you again for dying before I do. We are banishers. We end suffering for those who live. We bring closure to those who don't. Banishing his ghost wouldn't have been easy, but it would have been right. Life to the living, death to the dead. Banishers Ghosts of New Eden er et tredjepersons action-rollespil, udviklet af Dontnod og udgivet af Focus Entertainment. Du spiller som de to spøgelsesjægere, Antea Duarte og Red McGrath, der i 1695 bliver sendt til en hjemsøgt koloni i New England, kaldet New Eden. Opgaven går galt, og din kone dør. Ja, spoiler alert, men det er altså i markedsføring til spillet, så kom efter dem i stedet for os. Din kone dør, som sagt, og bliver til et spøgelse. Alt det, du har til opgave at forvise til det hensidiges. Men kan du egentlig gøre det mod den, du elsker, når det kommer til stykket? Det er bare et af de spørgsmål, som Banishers tvinger dig til at forholde dig til, mens du går på opdagelse i spillets store univers og løser andre hjemsøgte mysterier. Titlen er som nævnt udviklet af franske Dontnod, der sidste år også udkom med den roste Dysant. De har også udviklet Life is Strange 1 og 2, samt kultklassikeren Vampyr. Og særligt sidstnævnte er der klart inspiration fra i den her titel. Banishers Ghosts of New Eden fik gode anmeldelser ved udgivelsen, men meget få har talt om spillet. Vi har derfor besluttet os for at kigge på den her i podcasten og vurdere, om det er din tid værd eller ej. For kan Banishers hamle op mod andre store AAA-titler på markedet, eller har anmelderne spist søm? Alt det og meget mere skal vi finde ud af nu. Hej alle sammen, og velkommen til den her anmeldelse af Banishers Ghosts of New Eden. Og sikke et hold, jeg har med i dag. Jeg har vores hovedanmelder på det her spil fra Arkaden.dk med Kasper Hansen. Goddag, Kasper. Halløjsa. Okay, der var lidt... Hvad så? Hvorfor? Hvad fanden? Hvor er din energi henne, Kasper? Halløjsa. Hvad mener du? Vi optager, for helvede. Kom nu i gang. Fedt nok. Hey! Videre! Næste, det er ingen rækker end Arkadens egen Thomas Treve. David Davil! David Treve Davil! Fast så, boys. Sikke en start på den her episode. Ja, og det er endnu bedre. De tekniske problemer er vendt tilbage, så lige nu, så kan jeg kan ikke se. Du kan ikke se os? Nej. Jeg kan ikke engang se mine fucking noter. Nå, men... jeg tager den bare ad hoc. Det er spændende, det her. Ja. Det er pissegodt. Ja, det er spændende. Jeg kan fortælle for os, så er dit billede også frosset nu, David, så det er en forfærdelig start. Er det det? Okay. Ja, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det er skidegodt. Det er skidegodt. Pissefedt. Det er en katastrofe, det her. Prøv, det skal vi bare hoppe. Hvis du bare tager den til lav, så prøv lige at hoppe ind og ud igen. Skal vi ikke gøre det? Lad os se, hvad der sker. Mens vi optager, det bliver Mikkel, det bliver han rigtig træt. Nå, okay, fint nok. Nu. Nej, gør det. Det andet, det. Nej, det er sikkert. Prøv at, lad os lige blive her. Lytterne hader det her. Det her er den værste episode allerede. Hvorfor har I ikke Jørgen eller Nikolaj med? Lad os... Prøv, jeg skal bare gå til vores konklusion. Så skal vi det kan jeg ikke engang til min konklusion. Okay, lad os gå til den sidste af os. Det dejlige. Den dejlige Lav Mellemgaard Eskelsen. Goddag, Lav. Dejligt at se dig. Ja, tak. I lige måde. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal redde det magtværk her. Men hvor har jeg glædet mig til at sidde sammen med jer. Kasper har jeg forsøgt at få noget op at køre med i et stykke tid, men vi er ikke rigtig sådan helt enige om, hvad det er, vi skal lave. Og jeg spiller kun gode spil, og han spiller FIFA. Og David, min dreng, som jeg holder så meget af, man aldrig rigtig har mødt mere end en enkelt gang. Kæft, hvor det er dejligt at se dig her. Og du er her også, Morten. Det er jo... Jamen, det er en fremragende start, det her. Det er fedt. Prøv at høre her. Banishers of New Eden, eller Banishers Ghosts of New Eden, er jo faktisk en rigtig titel, er jo en titel, som er sådan et mærkeligt sted, vil jeg kalde det. Den er sådan, du ved, den er både...
Den er AAA, men den er også lidt AA. Altså, Don't Not er et ret stort studie. De består af over 300 udviklere, har jeg googlet mig frem til. Men laver også ret mange forskellige projekter samtidig. Så det er jo sådan, hvor mange har rent faktisk været på den her produktion osv. Så de er jo sådan, de er et mærkeligt sted. Og det er Banishers Ghosts of New Eden nok også, når vi kommer til stykket. Men inden vi kommer så langt, så lad mig høre lidt her. Hvad havde I forventninger til den her titel, inden altså, I skulle spille den? Jeg skulle måske spørge Kasper. Hvorfor ville du gerne anmelde den her titel? Det skal jeg fortælle dig. Fedt. Det er, jamen altså, sidste år, der spillede jeg Chassant, hvis det udtales sådan. Det tror jeg ikke. Nok ikke. jeg tror, det er Chassant. Er det ikke Chassant, og ikke Chassant? Chassant, det er jo jeg spillede det, og jeg synes, det var en af de bedste sådan, korte historier, jeg havde sidste år. Ja. Og jeg har dog ikke spillet de tidligere spil, altså Life is Strange og Vampire, eller hvordan man skal sige det. Heller ikke sådan, tror jeg. Jeg ved godt, Kasper. Der var lige sådan lidt rotation på æret. Ja, det er spændt, man gør det. Nå, for satan. Ej, jeg har lige glemt, vi havde virkelig. Hold da op. Du deler ud. Det er fedt, Lav. Det er dejligt. Jeg har lige glemt, vi havde sådan en connoisseur inden for sprog med. Jeg er sproglig student, så kom ikke her. Nej, men så jeg synes bare, det var fedt, og så kan man se, de har så mange forskellige IP'er, og de prøver en masse forskellige genre og sådan noget, og så har jeg jo set trailers på Banishers, og jeg synes, det så ret fedt ud. Ja. I bund og grund, både æstetikken og historien, hvad de viste fra trailers, det synes jeg bare så ret fedt ud. Ja. Så skal jeg lige indrømme, at efter jeg havde skrevet mig på arket, så var det faktisk gået en lille smule i glemmebogen, indtil jeg lige pludselig fik en besked. Vil du anmelde det her? Og så tænker jeg, fuck ja, det har jeg sgu da helt glemt det her. Ja tak. Så, ja. Ja, altså, og hvad med dig, David? Fordi det skal siges, at, vi tre, altså David, Kasper og jeg, vi har faktisk, vi har fået koder, kan man sige, fået smidt i nakken. Kasper, eller ikke Kasper, undskyld, Lav, du eller besluttede dig for ligesom at købe den her titel, selv efter Kaspers anmeldelse. Er det rigtigt, eller havde du gjort det inden? Jeg havde faktisk gjort det inden. Okay, fair nok. Jeg havde lavet en forudbestilling på det. Ja. Hvordan kan det være? Altså, hvad var det ved den her titel, som tiltalte dig? Er det historiedelen i det? Du er jo, hvis man ikke ved det, så har Lav jo en fortid, eller en nutid, eller hvad er det? En fremtid? Fem? Et eller andet sted? Noget tid? Med, hvad hedder det, som historielærer? Var det den del af det? Ja, til dels. Yes, amerikansk historie er noget, jeg underviser i, og den tidsperiode synes jeg er enormt interessant. Hele det her med kolonier og stormagt, og så den her nye verden. Så jeg synes, det var sådan en spændende blanding, og så fik man sådan lidt det okulte, det mystiske var der også deri. Ja. Så jeg synes, at det emnet er sådan en fed stemning. Men jeg var faktisk ikke klar over, at det var Don't Not, der havde lavet spillet, før jeg sådan begyndte at læse lidt op på det. Fordi jeg anede faktisk ikke, altså for en måneds tid siden, der anede ikke, hvad det her spil det var. Så det er kommet sådan lidt snigende på mig. Men hørte sådan lidt på vandrørene, at det her, det kunne godt være et godt spil, og så blev jeg interesseret. Ja, det er jo interessant, fordi du har jo, og vi har talt om det før, dengang du var med og inde og anmelde Assassin's Creed Mirage for eksempel, så snakker vi også omkring den her baggrund, du jo har som historielærer, og den måde, du har brugt for eksempel også Assassin's Creed-spillene i din undervisning. Var det Assassin's Creed 3, som faktisk også foregik i altså det nye Amerika, som du havde brugt decideret i undervisning? Ja, som en del af uafhængighedskrigen og opgøret mod England, og den her, den taber sådan lidt ind i det samme, altså lige lidt før, men noget af den samme stemning er. Det er mega interessant, og altså hele den del af historien, eller hvad man siger, det kommer vi nok til at snakke en lille smule mere om senere. David Davil, har du fået styr på teknikken? Nej, det har han ikke, fordi vi kan ikke høre, hvad han siger. Kan I se mig? Kan I se mig? Kan I se mig? Nu kan vi også høre dig. Fedt, mand. Ja. Nu, det driller stadig. Jeg prøver lidt at work lidt behind the scenes. Okay. mine forventninger omkring spillet. Det går ikke godt. Vi kan ikke høre mig. Ja. Jo.
Du er sådan the ghost af arkaden. Ja, det er da fedt. Det er jo, og det er faktisk altså virkelig passende, ikke også? Altså, når vi har med et spil at gøre, som omhandler spøgelser og spøgelseshistorier, så er der er noget lidt okult ved de her tekniske problemer, som vi oplever med dig lige nu. Du er måske genfader, der skal forvises. Ja. Også bare fordi vi får nok af dig, måske. Okay. Jeg føler, at Mikkel han delte os om alle et eller andet åndssvagt. Hvad var dine forventninger til den her titel? Hvorfor ville du gerne anmelde den her? Jamen, jeg tror, jeg lidt ligesom Lav, jeg havde ikke rigtig nogen deciderede sådan, forventninger, indtil jeg så en trailer. Jeg kan ikke huske, om det var det Xbox Showcase, eller om det var State of Play. Jeg tror, det var State of Play, fordi jeg tror, fornemmelsen var, okay, er det her et PlayStation-eksklusiv? Ja. Og så blev jeg allerede lidt hype der. Ja. Men det, der fangede min interesse, var, da jeg så... Du blev hype, fordi det måske var en PlayStation-eksklusiv, ikke? Ja, en af de få, vi har, som alligevel ikke var så snydt igen. nej, jeg kunne godt lide den feature, der gjorde, at man ligesom kunne bevæge sig mellem det levende og det døde. Og tidligere sidste år, der anmeldte jeg Lords of the Fallen, som havde lidt samme grundprincip, bare at man bevæger sig mellem det levende og det dødsrige. Og det synes jeg, det fungerede rigtig godt. Det var en af mine store favoritter sidste år. Og hvis de kunne ligesom formå at ligesom lave deres take lidt bedre, eller lidt anderledes, så tror jeg faktisk, at det kunne blive hen og blive rigtig godt. Og det er derfor, jeg var ret interesseret i det her spil. Men jeg havde ikke nogen store forventninger for det. Fordi, ja, som de der don't not, jeg havde ikke rigtig hørt om den. Og Susanne var nok det eneste, som har været i min radar, men jeg har ikke rigtig fået spillet det endnu. Så den var sådan ret... Jeg havde ikke et højt hype, men jeg havde heller ikke sådan en... Det store forventninger. Det var sådan en middel, når jeg gik ind til det her spil. Jeg havde set de her trailere til en... Altså, der har været flere trailers her gennem årene, og jeg har altid syntes, hold da kæft, det ser flot ud. Og så er det altid... men titlen har aldrig hængt ved. Jeg tror faktisk, at det var oprigtigt svagt, da jeg lavede en short til, hvad der kom i, hvad hedder det, her i februar måned, som Lav havde lavet, ud fra en artikel, som Lav havde lavet ind til Arkaden.dk, om de mest ventede titler. Og så sådan, hold da kæft, ja, det er da rigtigt, og var inde og kigge på iPhone. Det ser faktisk spændende ud, det her. Og så kan jeg huske, da vi havde bedt om koder for inden, men jeg blev så endnu mere interesseret, da det var, at anmeldelserne begyndte at komme ud. Jeg vil ikke afsløre din karakter, Kasper, men jeg skal være ærlig og sige, at det var en af de gange, hvor jeg var inde og smugkigge på, hvad du havde givet. Okay. Og du var jo en lille smule positiv omkring den her titel. Så jeg tænkte, okay, mega lidt spændende. Og jeg synes, at nogle titler her er interessante, fordi Focus Entertainment er ofte, som er publisheren bag det her, er ofte sådan lidt hit and miss. Og Don't Not er en interessant udvikler. De har fået udviklingsstøtte til det her, og lavet et samarbejde med Focus Entertainment, lige præcis på baggrund af eller hvad det var, du sagde. Så det er jo interessant, men Vampyr var også sådan lidt en titel, som havde bedre idéer en udførsel. Der var sådan meget teknisk problemer med den. Og så Life is Strange er også nogle spil, som har også fået bedre feedback, eller response, eller hvad man skal kalde det, på baggrund af idéerne ved historien, frem for det egentlige gameplay. Så jeg gik ret forsigtigt ind til det her spil, vil jeg sige. Jeg var forsigtigt optimistisk og tænkte, at det bedste spil, de umiddelbart havde lavet, det var jo Dusant, som jeg ikke havde spillet, men jeg tænkte også, det var en meget lille titel, og kunne måske mere sammenlignes med sådan noget Pentiment-agtigt, Grounded-agtigt, som Obsidian havde lavet, altså, hvor de havde taget et lille hold og lavet en titel i en lille skala, ikke? Ja. Ja, men jeg synes, det der også er spændende ved Don't Not, det er, at de har noget mod til at vise eller prøve noget forskelligt. Jeg spillede Vampyr, og jeg er fuldstændig enig med dig i, at det er i teorien et bedre spil, end det er i praksis. Ja. Fordi der er noget interessant i forhold til den måde, man skal træffe nogle valg, og der rent faktisk er nogle reelle konsekvenser ved det, man gør. Ja. Life is Strange, synes jeg også, er nogle spændende spil, men de er meget anderledes, end Vampyr er. Ja. De er meget mere sådan narrativ, nærmest ikke sådan click and point, eller point and click adventure, men de er meget mere interaktive. Ja,
Og jeg kunne faktisk rigtig godt lide toren med de her to brødre, der havde den her flugt fra politiet og sådan noget. Der var noget i den historie, som faktisk rørte et eller andet ind i mig. Så da jeg fandt ud af det her spil, det var et Dontnod, blev jeg også lidt mere sådan interesseret i det. Ja. Ja. Jeg deler meget at de holdninger, du lige har præsenteret, Lav, fordi jeg synes også, det er det der med, at Dontnod virker på alle ledere kanter, som du ved, det man gerne vil have fra en spiludvikler, nemlig en udvikler, som går efter, hvor er lysten henne, hvor er gnisten? Neil Druckmann, han havde sådan et citat for et par år siden i forbindelse med Naughty Dogs næste projekt, og der sagde de, at de stillede altid spørgsmålet internt om, hvad har vi lyst til at lave? Fordi det jo tager rigtig lang tid at lave computerspil i dag. Så det vil sige, hvis man beslutter sig for eksempel at lave en, altså hypotetisk set, Uncharted 6, så er det altså de næste 6 år af dit liv minimum, du dedikerer til den her enkelte idé. Så man skal virkelig have lyst. Og det synes jeg er spændende, fordi det virker til at være den tilgang, som Dontnod har. Kasper, vil du tilføje noget? Nej, jeg synes, I har sagt meget det samme. Jeg er meget enig i det, I har sagt, hedder det. Mm. Life is Strange er et spil, som jeg faktisk godt gad at få spillet. Fordi jeg kan godt lide den her slags historie. Jeg ved bare ikke, hvad det er, der ikke har fået mig til det, fordi jeg ser det jo lidt som et spil a la Telltale-spil, altså The Walking Dead og Wolf Among Us. Men er det ikke, fordi du er mere en FIFA-fyr, ikke? Altså, det her er jo sådan lidt mere, for mig, David og Lav, vi er sådan nogle, vi vil gerne have lidt creme. Du er sådan lidt mere en FIFA-gamer, ikke? Jeg gennemførte 28 spil sidste år. Og de var alle sammen FIFA. Han kan ikke gennemføre FIFA. Det er et endeløst spil. Men så har du ikke gennemført 28 spil, så lyver du jo. Det har jeg. Nå, hvad hedder det? David, har du noget at supplere med? Ikke andet, at kun lige nævnte, at jeg havde fuldstændig glemt, at de har lavet Vampyr. Og det var faktisk et spil, jeg godt kunne lide sådan på papiret, men da jeg sad og spillede det, så mistede det hurtigt min interesse. Og det skal vi lige have i mente, når vi kommer ind i anmeldelsen. Ja, jamen det er da en god segue. Skal vi ikke gøre det? Skal vi ikke prøve at hoppe direkte ud i, hvad vi så synes omkring den her titel, Banishers Ghost of New Eden? Og Kasper, i og med, du er hovedanmelderen på Arkaden.dk, så får du lov til at være den første, der præsenterer. Her. Jeg har drukket rigtig meget energidrik. Jeg kan mærke, at sådan, det her det bliver sådan en bøvse-episode. Kasper. Jamen, det er jo ikke nogen hemmelighed. Der ligger en fin anmeldelse ude, så jeg kan ikke rigtig står, hvis I komme med noget overraskende. Managers er ikke FIFA. 1 ud af 6. og tidligere, der nævnte du, at jeg havde lavet en positiv karakter. Det er ikke så godt, jo. Ej, overordnet set, så synes jeg, at det her er et ret godt spil. Jeg er total fan af historien og æstetikken, måde det hele er lavet på, og jeg synes, der er rigtig meget i gameplayet, der er rigtig, rigtig, rigtig godt. Der er også nogle ting, der er mindre godt. Mm. Men jeg synes bare, det uden at have spillet så mange af Dontnod spil, synes jeg, det er fedt at se så mange forskellige ting, de prøver, som ja, i de to tilfælde i hvert fald har lykkedes for mit vedkommende, Shusant og det her. Ja. Og jeg er helt sikkert klar på, at skal have spillet nogle af de tidligere titler, de har lavet. Og så er jeg faktisk også ret hyped på det nye, de laver, Lost Records. Hvad er det ved det her spil, som du godt kan lide, Kasper? Jamen, som sagt, historien, gameplayet, I det store hele. Jeg kan godt lide det forhold, de to karakterer, man er. Altså, jeg har jo faktisk i min anmeldelse, har jeg jo totalt spoilerfrit ikke snakket om, at hende her kvinde bliver et spøgelse. For det så jeg jo som en spoiler, men alle har jo gjort det. Det er jo fordi, det er trailers og alle mulige ting, så jeg har også altså, besluttet, at det kan vi godt tale om. Jeg har også besluttet, at der er nogle af de her andre, nogle af de tidlige spøgelsescases, jeg godt føler, vi kan tale en lille bitte smule om, så det er, at man får en fornemmelse af, hvad det er, spillet præsenterer. Men selvfølgelig holder vi os væk fra nogle af de større buer, ikke? Men det twist, de har lavet med det, det synes jeg var fænomenalt i flere henseender. Ja. Men det kan vi jo komme ind på lidt senere. Og så er det jo, det har jo draget stor inspiration, i hvert fald for mig at se, fra for eksempel God of War.
stadig med nogle lille, små unikke twists, så det ikke er ren kopi. Nej. Så i det store hele er det godt. Som historielærer, hvad synes du om det her spil? Hvad er din, og ikke engang som historielærer, bare hvad er din mening omkring det her spil? Hvad synes du? Bare som menneske. Ja, som væsen. Hold da kæft, det er godt nok et don't not spil, det her. Det her studie, det viser, hvad de er gode til. Og så viser det også, hvad de ikke er ret gode til, synes jeg. De kan noget med at få lavet nogle historier, som kan virke vedkommende. De kan lave nogle troværdige karakterer, som har nogle indbyrdes relationer, som kan være spændende. De kan opsætte nogle valg for dig, som virker som om, at de rent faktisk har noget konsekvens, og de får dig til at føle noget. Ja. Og så er det også et spil, som jeg synes er alt for langt, og jeg synes, det er utrolig kedeligt at spille også. Jeg synes, gameplayet her i er afsindigt kedeligt. Jeg synes, det her kampsystem, det er så... Det er så minimalt, hvilke muligheder det giver dig, og til sidst er keder jeg mig simpelthen så afsindigt meget med det. Heldigvis, så kan det her spille noget med valg og konsekvenser, som jeg synes er enormt interessant. David Davil, hvad synes du om det her spil? Jeg kunne ikke lide det her spil overhovedet. Nej. Men jeg kunne faktisk godt lide historien. Mm. Men det, der undrer mig lidt, fordi jeg sad og tænkte, da jeg læste din anmeldelse, Kasper, at Kasper må ikke have spillet God of War, fordi alt i det her spil her er God of War bare dårligere. Virkelig. Okay. Altså, det er det første, jeg fik sådan en fornemmelse af, jeg kan ikke huske, om det er en strand, man starter på, men når man løber, så tænker jeg, okay, det virker meget bekendt det her, den måde, man sprinter og hopper vogter over ting automatisk og alle de her ting. Og så startede combatten, hvor jeg tænkte, okay, det her det er jo mere eller mindre bare et image af det, og tænkte, men det behøver ikke at være en dårlig ting. Men det blev bare ikke meget bedre siden starten. Altså de her power-ups og loot og skill points, og det, skill points, når vi kommer ind til den del, hvis der er noget, jeg hader ved skill points, det er, når man begynder at være doven, og det gør de virkelig i det her spil. De begynder at være doven i den forstand med, når man kan vælge noget, så skal det meget gerne give en dynamik, noget skift, noget variation i spillet, ændre den måde, du kæmper på. Men det sker aldrig, og det er fordi, at stort set 80% af alle de her skill points, nu overdriver lidt, men cirka, det er bare en procentdel, der ændrer i dit moveset, altså booster din damage, eller dodge, eller whatever. Meget negativt. Jeg vil gå på en lang rant her, men bare også for at sige lidt positivt, så kunne jeg, altså jeg er sådan fucking sucker for love stories, og jeg synes, den her er en kærlighedshistorie, hvor der var nogle øjeblikke mellem Antea og Red, hvor jeg følte noget relation, og følte mig lidt committed til det, de snakker om. Altså, det var noget, jeg kunne relatere mig til. Men derudover, så... Lav, du har ret, det var for langt, men efter jeg havde spillet 3-4 af de der sidequests, så prøvede jeg bare at komme igennem det. Og sådan skal det bare ikke være med et spil, uanset hvor langt eller hvor kort det er. Det skal, de her sidestories skal fange dig og drive dig videre. At det så har konsekvens for slutningen, det var jeg også lidt over. Ja, jeg var positivt overrasket over mange ting ved det her spil. Jeg synes, historien er vildt god. Jeg synes faktisk, alt, der har noget med historie, er vildt interessant. Og jeg elsker at gå på opdagelse. Altså, det er jo bygget op som sådan et detektivspil, som jeg nok skal begynde at komme med nogle eksempler på her efterfølgende. Og jeg synes, hele detektivelementet er vildt spændende. Jeg elsker at være inde, jeg elsker at sidde og dykke længere ned og se de andre lag og de andre sider af de historier og perspektiver, der bliver præsenteret for en, så du skal træffe et valg på baggrund af den information, du får tildelt. Alt det der, det elsker jeg. Jeg elsker universet, jeg elsker vores hovedkarakterer. Men gameplayet,
det trækker simpelthen ned. Det må jeg bare indrømme. Jeg synes meget ligesom både Lav og David siger, jeg synes faktisk ikke, det er så sjovt at spille. Der er et eller andet ved selve grundgameplayet, som føles mærkeligt disconnected fra resten af spillet. Faktisk så føles det nogle gange som om, at det er påduttet. At når ja, vi skal også lige huske, at der skal være noget action. Vi skal jo lige huske, at spillerne må jo ikke kede sig. Og så synes jeg, at hele der, altså sådan exploration-delen i det er dårlig, fordi at hele, selvom at der egentlig er en ret stor variation i steder i det her spil. Der er et islandskab, der er skove, der er sumpområder, der er faktisk ret mange forskellige sådan steder. Men alt formår alligevel at ligne hinanden. Ja, fuldstændig enig. Og det er sgu imponerende. Altså, så det er, man er så, men altså, jeg gider ikke gå på opdagelse. Jeg vil gerne ud og komme videre i min historie, for det er jeg oprigtigt talt virkelig, virkelig fanget af. Men der er et eller andet ved grafikken, som også, du ved, som jeg startede med at sige i den anmeldelse, spillet lander et sjovt sted, midt imellem med AAA og AA. Jeg synes ikke, det her spil er specielt flot. Jeg synes, der er tit, at det ligner et PlayStation 4-spil. Det synes jeg sgu. Men der er et eller andet ved det her spil, som alligevel bare gør, at man bliver draget af det. Det gør jeg i hvert fald. Altså sådan, jeg synes, der er så mange spændende ting. Men ja, hvis jeg sådan skal prøve at opsummere, så prøver spillet nok i sidste ende på for mange ting på en gang. Og ja, ambitionerne er lidt spillets akilleshæl. Fordi særligt, du var lidt ude i det, David, når du så kommer ud i skillpoint-systemet osv., så det føles ikke færdigudviklet. Og det samme kampsystemet, det er sådan, ja, der er nogle gode ting, og der er en masse gode idéer i det, der er med. Altså, fordi det, du gør, det er, at du sidder og skifter mellem spøgelset og, og ham her, Red her, som du er. Så du har faktisk et ret dynamisk kampsystem, som adskiller sig fuldstændig fra for eksempel God of War. Det er kun sådan de enkelte moveset og sådan nogle ting, som minder lidt af det, om det. Og det har jeg egentlig ikke noget problem med. Jeg synes, der er mange gode idéer, men det føles bare slet ikke lige så færdigt udviklet, som God of War for eksempel er, hvis det giver mening, alt det, jeg siger. Ja. Jo, så Kasper, bestemt. Kasper, hvad har du at sige til dit forsvar? Det er dig, der har lukket os i fordærv. Nej. Jamen, altså, det kunne muligvis godt være, at jeg har lukket Lav i fordærv, fordi han... Altså, ja. Havde du forudbestilt det, inden du skrev til mig, eller efter? Nej, det er din skyld nu. Der er virkelig spøgelser. Altså, nu til teknikken driller helt vildt. Hvad sker der? Okay, sindssygt nok. Lad os håbe, at vi kan komme hele skinnet igennem det. Kasper, prøv at fortælle, ja, hvorfor du synes det her, fordi igen, det er jo ikke nogen hemmelighed, at du er ret begejstret for det her spil. Du har givet det en meget, meget generøs karakter. Prøv at fortælle, hvorfor det er, du alligevel, fordi du nævnte også, der var nogle negative ting. Hvad er det, der gør, at for dig, så ender det alligevel med en virkelig, virkelig, virkelig positiv oplevelse? Jamen altså, jeg kan godt mærke, at jeg er ude på en enmands her i den her anmeldelse her, men... Jeg vil, for det første vil jeg lige give Lav ret. Altså, jeg synes også, det er nogle timer for langt spillet. Når det så er sagt, så igen, altså, jeg er fuldstændig i ekstase over historien. Jeg synes, den er så god. Og jeg elsker det forhold, der er mellem, Red og Antia. Deres forhold og de stridigheder, de kommer ud med, og de, ambivalente valg, man selv skal tage som Red, i forhold til, at hun lige pludselig er et spøgelse, og det er jo dem, de reelt set hader. Lad mig sætte præmissen op. Hvad hedder det for lytterne, som man sidder derude? Så det, der er, det er som sagt, at din kone er død, og dit job, det er jo ligesom, du er spøgelseschef. Dit job, det er at forvise alle spøgelser og hjælpe dem med at komme videre. Men da din kone så dør og selv bliver til et spøgelse, så står du jo ligesom i et andet dilemma lige pludselig, fordi
hun er jo blevet til en af de her mennesker eller væsener, som man skal hjælpe med at komme videre. Men kan du det, når det er din kone? Og du får muligheden for, at der måske er en mulighed. Og igen, det her det er grundpræmissen. Det er inden for de første par timer, det her sker, lytter. Det er ikke spoiler. Men du får muligheden for, at du kan vælge at slå mennesker ihjel, selvom de måske er uskyldige. Og så kan hun komme tilbage til live. Eller du kan selvfølgelig hjælpe hende med at komme videre, og så skal du bare køre den helt klassisk. Og der står du jo ligesom i et moralsk dilemma. Hvad gør du? Undskyld, kom videre, ja. Kasper. Du skal jo dræbe x antal, men du får ikke at vide, hvilket antal. Så ja, det kommer vi til, måske. Men jeg synes faktisk, gameplayet, det kan jeg faktisk godt lide, modsat jer andre, tydeligvis. Jamen, jeg siger ikke, at jeg hader det. Det vil jeg bare lave understreget. Okay. Jeg sagde bare, at jeg synes, det var disconnected. Jeg er ikke lige så stor hater, som de andre, tror jeg. Okay. Men hvis jeg skal starte med combat-systemet, der for eksempel i God of War, der var det, jeg begyndte at kede mig en smule, fordi det eneste, du gjorde, det var at hjerneløs med den der fucking økse. Nu refererer jeg til etteren. Jeg kedede mig som en sindssyg God of War combat system, indtil jeg fik Blades of Chaos. Det var så dem, jeg manglede, åbenbart, uden at vide det. Hvor jeg kan godt kan lide det her spil, fordi, og det er så, altså det er sådan total OCD tilfredsstillende, men måden du skifter fra Red som menneske til Antias som spøgelse, midt i en kamp, midt i et slag, midt i et hug med sit sabel, det føles mega tilfredsstillende. Det ser så smooth og glat ud. Og der, altså, i hvert fald lige der for mig, har der ikke været en eneste stuttering, eller nogen som helst form for lag eller lignende. Jeg vil bare lige gå ind og bakke det lidt op. Jeg er faktisk enig i det. Jeg er faktisk enig i, at selve grundelementet i kampsystemet, altså det der med, at du sidder og skifter, den idé er virkelig god. Og jeg vil faktisk gå så langt, som at give det ret i også, at den del af det er ret veludført. Jeg tror, der hvor kampsystemet bliver kedeligt i min optik, det er simpelthen, at det er lidt det er de samme fjender, du slås mod hele tiden. Det er den samme måde, du skal kæmpe på med de her to karakterer. Og til Davids pointe, så når det er, du endelig går ind og opgraderer, når du langt om længe stiger i level, jeg synes, du stiger i level alt for langsomt i det her spil. Hvad hedder det? Så når du endelig stiger i level, så er forskellen på dine evner og din styrke, den er ikke mærkbar. Så du føles, det føles meget som om, du ved, når du starter, jo, du lærer på nye evner undervejs, men din power, eller hvad man skal sige, dit moment-to-moment gameplay, føles meget som det gjorde til at starte med. Og jeg synes, man sad og ventede på, at der ville ske et eller andet. Ja. Altså, som om spillet gerne ville drive dig frem til et eller andet, hvor du kunne lave nogle kombinationer, der rent faktisk, altså, hvor man lige blev blæst tilbage. Jeg synes, nogle af de der opgraderinger, man lavede, så skød man med sin rifle, og så kommer Antea bare lige ind fra siden, og lige slapper en lys. Hvad skal det overhovedet gøre godt for? Altså, man kan jo se over sine fjender der, hvor meget man skader dem. Ja. Og så får de sådan en ordentlig skud med den her rifle, hvor man har lavet sit energi i meter op, og så får den en ordentlig hak, og så går hun lige ind fra siden, og så slapper hun lige og giver 6 damage, hvor man lige selv har givet 150, hvor man bare tænker, hvad så? Altså, hvornår skal vi i gang? Og det er præcis 100%. Det, som starten, der føler man, okay, de har faktisk fundamentet i det er godt, og jo længere man kommer ind i det, og man får de her nye skills, det ændrer ikke den der kombo-række. Det er altid den samme kombo, fordi du finder hurtigt ud af, jamen, det der fungerer, det er riflen først og fremmest. Den headshot, det virker vist hver gang. Antea er bare, jeg har stadig ikke forstået, hvorfor at hun ikke er stærkere, end det hun egentlig er. Selvom hvor meget du propper ind i hendes skill tree, så føles det bare som om, at hun er bare god til ligesom at give det sidste sådan skub, når han er gang med at lade eller et eller andet. Ikke? Men spillet starter også lidt for sent, synes jeg. Altså nu, jeg synes, den har sådan lidt en mærkelig pacing. Jeg synes for eksempel, starten er en lille smule irriterende. Så det er jo ikke nogen spoiler, at hun dør. Problemet det er, at du starter ud med at spille som hende. Og det betyder, at alt det, du laver, er ligegyldigt.
du er i den her New Eden-by til at starte med, ikke også? Gå rundt og explore og snakker med folk og alle mulige ting, og det føles fuldstændig ligegyldigt. Fordi så dør hun, og så spiller du lige pludselig som Red i stedet for. Så altså, så vidt jeg kunne se i hvert fald alle de ressourcer og så videre, men starter forfra. Og hvad hedder det? Det fungerede ikke rigtigt for mig. Jeg var der emotionelt, men jeg blev frustreret gameplaymæssigt. Og så synes jeg som sagt også, du bruger for lang tid, eller også var det mig, der var brugt for lang tid i New Eden-byen til at starte med, men du bruger for lang tid inden at spillet starter, så når du så endelig kommer i gang med at spille som Red og så videre, så er du i sådan en lille åbningsområde, hvor du lige skal lære omkring alt det her, men åh ja, du er også en banisher, og nu kan du hjælpe Atea til at måske ascende eller blive genopstået og sådan nogle ting. Og først derefter, det er altså ret mange timer inden, så begynder det at åbne sig op, hele det her kort åbner sig op, men jeg er aldrig rigtig motiveret til at udforske det. Altså, det har en mærkelig pacing, synes jeg bare. Altså, jeg ved ikke, jeg har svært ved at forklare det, men det, jeg synes, pacingen er weird. Er nogen, der vil bakke mig op eller svine mig til for det? Nej, altså, det er jo en måned siden, jeg spillede det sidst, så der er selvfølgelig måske lidt, der er gået i glemmebogen, men jeg kan ikke mindes, at jeg brugte særlig lang tid i starten. Jeg synes, kan heller ikke mindst, at der er nogle ressourcer at samle op, altså med Antia ind i den der New Eden. Der følte jeg bare, at det var en naturlig progression ind til det øjeblik, hvor det skulle ske. Jamen, du går jo rundt, for eksempel, og skal samle ting ind til... altså, der er jo, du skal lave det her ritual. Så spillet lærer dig, det er en god idé at samle alt op og gå rundt ind i husene og samle guld op og alle mulige ting. Og det er det, jeg mener. Alt det, du gør der, det er sådan en waste of fucking time. Jeg synes bare ikke, det tog særlig lang tid at nå alt det der. Så jeg følte, vi kan ikke alle sammen være speedrunner, ligesom dig, altså. Jeg sidder og nyder det. Jeg har jo sagt, jeg er ikke sådan en FIFA-spiller, der bare skal hurtigt op i målet. Altså, jeg sidder og... Du er bare sådan en konsolpleb, jo. Altså. Men Xbox-pleb. Altså, på vejen til den her New Eden-by, der er du faktisk allerede i gang med at samle forskellige blomster og ting og sager op. Præcis. Så det er faktisk noget af det allerførste, du bliver præsenteret for. Det er, at du skal lute. Ja. Og så kommer man til den her by, og så er det fuldstændig rigtigt. Så sker den her store begivenhed i spillet, ja. Ligesom. Og så er det først der, så starter man forfra. Jeg er faktisk meget enig i din lille analyse der, Morten, at det er lidt som at spille Ludo, og så blive slået hjem. Altså, ja. Og jeg hader det. Ja, jeg er jo en, der har rost The Last of Us rigtig meget, for der er sikkert nogen, der siger, men når det er, at du skifter, til, hvad fuck hedder hun? Abigail, i The Last of Us part 2, er det så ikke det samme? Nej, det synes jeg ikke, fordi der synes jeg, at der har du spillet som Ellie i virkelig, virkelig lang tid, så du har fået den der, dopamin-følelse op i din hjerne gentagne gange. Og så er det rigtigt, du skal lige sluge, at du skal starte forfra, men du er jo som Abby i mange timer. Du starter endnu mere forfra. Nej, for det første, så synes jeg, hun lever. Det synes jeg virkelig ikke, du gør, fordi jeg mister ikke noget der. Det føler jeg, gør i det andet. Og det tror jeg måske, det er det, der er den store forskel. Altså, du ved, du spiller så lang tid, spillet lærer dig. Du er hende her, nu skal du spille som hende her, osv. Og nu skal du samle ressourcer og gå rundt og undersøge hver enkelt fucking sten, der er i den her by. Og så får du et spark i løgene ved at miste. Jeg tror måske... Og jeg vil bare lige sige, det kan godt være, at der er en eller anden udsendt, men du mister, teknisk set mister du ikke, det er stadigvæk en indtryk. Jamen, det føles sådan. Det føles som om, jeg bliver sendt tilbage. Og de ting, jeg samler op, og hvad hedder det generelt, de ressourcer, jeg sidder og samler op i spillet, jeg gør det, fordi det fortæller min hjerne mig, jeg bør nok samle den her pluk, den her blomst, jeg bør nok lige gå hen og samle det der bark op, men det føles ikke som om, det giver mening at gøre. Det føles som om, det er fuld stændig ligegyldigt. Og jeg lyder meget mere vred nu, end jeg egentlig er på det her spil. Kan jeg godt mærke. Jeg er faktisk ikke så sur. Men jeg tror måske, de har valgt at gøre det for at give en større impact til, når det sker, altså når hun dør. Måske, det er jeg enig med dig i, men eftersom de spoiler det i trailerne og markedsføringen til spillet, så sidder man bare og venter på, at det sker også lidt. Der vil jeg så sige, der var jeg heldig, tror jeg. Ja. Heldig, men jeg havde jo bare slet ikke registreret det, så altså, jeg sad vitterligt med et wow-moment, da det var, det skete. Jeg tænkte, hvad? What? Altså, så det er måske bare helt til mig. Jeg kunne godt tænke mig at spørge, fordi man står over ret tidligt, når man møder sin kone som et ghost, hvordan man vil sådan takle hele historien. Skal man hjælpe hende, eller skal man
du ved, go as you go, og så er hun bare et spøgelse ved siden af dig. Mm. Og jeg tror, at præcis den beslutning i starten kan virkelig differentiere ens spiloplevelse fra spiller til spiller. Men jeg vil næsten tør ved på, at I tog den samme beslutning som mig. Jeg vil bare gerne høre om... For hvis, hvad tog du af det? Jeg synes, det er et virkelig godt spørgsmål, David, fordi jeg har tænkt det samme. Ja. Fordi jeg tror virkelig også, at det afgør meget, hvordan ens oplevelse har været. Og jeg synes, det er ret fedt, at man bliver sat over for det der valg. Jeg ved sgu ikke, om jeg tog det rigtige valg. Altså, jeg committed benhårdt til det valg, jeg tog, som var, at det er min kone, og jeg gør alt for hende. Mm. Og så kom jeg simpelthen til at spille nærmest sådan en seriemorder-simulator i rigtig mange timer. Ja. Og det her spil har gjort nogle ting ved mig, inden i mig. Altså, jeg har følt ting omkring mig selv, som jeg, det er ren afsky nogle gange. Altså, gjorde jeg virkelig lige det der? Ja. Det må man ikke. Og det er faktisk lidt en ros til Don't Not, for jeg synes, det er super fedt at få lov til at føle sådan nogle ting. Og nogle af tingene er sat sådan meget på spidsen. Mm. Men jeg tror også, at det havde en konsekvens for den historie, jeg fulgte. Mm. Det gjorde også noget ved de valg, jeg skulle træffe undervejs. De var næsten taget på forhånd. Mm. Ja. Hvad tog du af valg, David? Jamen, jeg har taget lidt den samme. Jeg er committed til at ofre menneskeheden for hende. Og man kan sige, at jeg var ikke så dedikeret til det, som jeg ville have været. Mest bare for udforskningsskylden, men også bare, jeg kunne hurtigt se, hvad det krævede for at nå den ultimative slutning, som jeg gerne vil have. Mm. Og det var jeg simpelthen ikke dedikeret nok til det her spil. Mest på grund af gameplayet, men historien kunne nok, men gameplayet ødelagde det fuldstændig for mig til at kunne dedikere mig. Men jeg vil så sige, hvis jeg har taget valget om at sige, nå, jamen, du er et spøgelse, when it's time, I'm gonna banish you, ikke? Det tror jeg ville have gjort spillet endnu dårligere for mig, fordi så ville der ikke, så ville jeg bare være ligeglad mere eller mindre hele vejen igennem. Jeg kan ikke være et svin i spil. Jeg har det så dårligt. Jeg får så dårlig samvittighed. Det er sjovt, så... der er så meget forskel fra spil og så virkelighed. Hvad hedder det? Nej, jeg kan. Det kan jeg simpelthen ikke. Jeg får så dårlig samvittighed. Og derfor så tog jeg jo ligesom den beslutning, jamen, at hun er død, og det er forfærdeligt. Men jeg bliver nødt til at hjælpe hende med at komme videre, og det er jo et spil, som handler om sorg. Jeg vil sige, at min oplevelse har været god i forhold til det. Men jeg har stadigvæk været presset moralsk i alle mulige andre henseender, fordi det er jo aldrig sort og hvidt. Og jeg vil faktisk sige nu, jeg vil gerne lige høre, Kasper, hvad valgte du, inden jeg lige fortsætter? Jamen, det lyder meget som den samme rute som Lav. Ja, du er gået seriemordervejen. Ja. Åh, oh, sindssygt. Hvad hedder det? Jamen, det kan jeg ikke, det der. Nå, men... Der var kun en person, skråstreget spøgelse, i den historie, og det var den vej. Okay. Jeg synes, at det her, hvor spillet, det brillerer. Det er også her, hvor jeg har stadig kritik til det, men jeg synes, alle de her valg, hele vejen rundt, det er det, der hugger mig. Jeg sidder hele tiden, jeg har brugt alt for lang tid på det her spil. Og det har jeg, fordi jeg synes, de her fucking spøgelseshistorier og mysterier er virkelig gode. Og jeg elsker at gå rundt og undersøge, altså, og jeg kan vide, hvad der gemmer sig her, fordi alle de her mysterier, de er bare et løg. Når du piller mere og mere af dem, så bliver de vildere og vildere. Og det kan jeg virkelig godt lide. Så det var jeg ret draget af, nærmest bare grund. Okay, hvor er der et fucking mystery? Skynd mig hen, undersøg det. Altså, jeg var mere investeret i dem, end jeg var i hovedhistorien. Og hovedhistorien er god, vil jeg bare sige for mig. Jeg synes, hovedhistorien er rigtig god, men jeg skyndte mig derhen. Og så var gameplayet, det var bare sådan, okay, fair nok, skynd at slås, hen og undersøge ting. Ej, hvad står der i det her brev? What the fuck gjorde han det? Den nar! Altså, alt det der, det synes jeg bare var vildt spændende. Men, jeg synes, det var rigtig spændende. Jeg synes, alle de her beats i historien er rigtig spændende. Jeg har stadig et kritikpunkt. Jeg vil ønske, at de var endnu vildere, de her valg. Jeg vil ønske, at jeg havde flere valgmuligheder. Jeg vil ønske nogle gange, at det var endnu sværere at træffe den rigtige beslutning. Fordi lige nu så er der er tre, men der er teknisk set kun to. Altså, du ved, så det er meget enten godt eller skidt. Historien er så heldigvis, og universet er så godt, at der er aldrig noget, der er godt eller skidt helt. Det hele er sådan en gråzone. Så
Så derfor, så selvom der kun er to valg til sidst teknisk set, så er det valg aldrig sort og hvidt. Og det kan jeg rigtig godt lide. Det elsker jeg, men jeg vil ønske, der var endnu mere. Jeg vil ønske, at konsekvenserne var endnu mere mærkbare. Ja. Ja. Jamen, jeg synes også, de her hunting cases, de var enormt godt skrevet. Der var mange af dem. Og det er måske også det, der går lidt ud over sådan den overordnede historisk pacing, at man farer lidt rundt og løser forskellige mysterier. Og ja, nogle af dem, der måtte der godt være skruet endnu mere op. Altså for, spillet er for 15 timer for langt. Jeg er enig, men næsten 20. Ja, altså helt seriøst. Altså det er, nu siger jeg, at jeg nyder at gå rundt og, hvad hedder det, og lave det her, og det gør jeg. Men du ved, det er jo nærmest en lille kortfilm, eller hvad hedder det, short story, eller hvad man skal kalde det, ikke? Jeg vil ønske, at det var mere ind til benet det hele. Og jeg synes, spillet, som jeg startede med at sige, spillet lider under, at det vil for mange ting. Fordi jeg synes, det har taget 5 år at udvikle det her spil. Og jeg synes, der er så mange gode idéer, men jeg vil ønske, at det hele var en mere koncentreret historie. Hold kæft, hvor jeg savner. Jeg kan prøve at høre, jeg skal fortælle dig. Det her, det er et RPG-spil, ikke? Jeg kan huske, dengang jeg fik at vide, at South Park skulle lave et RPG-spil, som hed Stick of Truth. Og det glædede jeg mig til. Mega fedt. Og jeg kan huske, at jeg var så skuffet, da jeg læste, at det her spil, det kun tog 12 timer at gennemføre. Ej, så kunne du sgu da ikke få en helt fuld RPG-oplevelse, tænkte jeg. Men ved I hvad? Da den var færdig, South Park The Stick of Truth, der følte jeg ikke, at den var et sekund længere, end den kunne være. Den overholdt 100% sin besøgstid, og jeg følte, at jeg havde en komplet RPG-oplevelse på de 12 timer. Mm. Og det her, det føles, altså The Banishers føles som et spil, som har fået at vide, at du skal være minimum 25 timer. Fordi det er spil i dag. Ja. Altså, jeg tror, jeg har brugt over 40 timer på det her spil. Men jeg er med. Jeg står, men når jeg går ind og kigger på, hvor langt spillet er, så står der 25 timer. Jeg var sådan, hold din fucking kæft. Og jeg tror kun, jeg har løst 2/3 eller 3/4 af de her haunting courses. Der er en hel masse af de her små optional minibosses, som jeg slet ikke har rørt ved. Det er fyldt med alt muligt fyld. Ja. For at sige det, som er fuldstændig unødvendigt, og jeg synes, man render fra den ene ende til den anden ende, og så skal man tilbage igen, så har man fået nye egenskaber, så kan man åbne op her, og så kommer man ind, og så er der en kiste, man kan åbne, og så er der ingenting, der er i rigtigt. Som aldrig giver noget fedt, altså alt det loot, du går rundt og finder igen, så går du rundt, og så det igen der for exploration føles så fucking ligegyldigt, fordi okay, så finder du, ej, hvad er det, en blå kiste, der er oppe på den der klippe, lad mig gå out of my way for at løse den, men når jeg så åbner den, så får jeg bare nogle latterlige ressourcer, jeg kunne have plukket ud i naturen. en ting, jeg simpelthen ikke forstår, det er spillets økonomi. Ja. Altså, jeg købte én ting i det her spil, og det var sådan 3 søm, som jeg skulle bruge til en mission. Jeg har ikke købt andet, fordi det, jeg ligesom startede med at give, og så tror jeg, jeg fandt noget nyt, det har jeg opgraderet. Ja. Så hele den der, at man kan lave forskellige builds, det blev aldrig rigtig aktuelt for mig, fordi lige så snart jeg kunne opgradere noget, så opgraderede jeg bare det, jeg havde. Ja. Så hele RPG-elementet bliver sgu lidt udvandet for mig, synes jeg, fordi jeg kan ikke rigtig se nødvendigheden i det. Mm. Er nogen af jer vil hoppe ind, inden jeg går i gang med et nyt lille rant? jeg har faktisk kun skrevet, at de skulle have skåret 5 timer af. Ja. Jeg synes det var en 5 timer for langt, men jeg vil bare have mere af det hele tiden. Altså historien. Mm. Jeg synes bare hele tiden. Og så så vil jeg lige sige i forhold til RPG elementet. Jeg prøvede en masse, og jeg byttede lidt ud og fik opgraderet og prøvede også med, nu ved jeg David han snakker dårligt om skill træet, men jeg prøvede også nogle forskellige ting med, for eksempel, hvis du slår med din riffel, så giver du ekstra skade til et eller andet og sådan noget. Altså, jeg prøvede noget lidt af, jeg kan godt se, at skildtræet ikke er totalt innovativt, ligesom rigtig mange andre spil, men jeg synes alligevel, jeg har fået noget ud af det. Jeg har også fået noget ud af det, det er bare ikke specielt godt altid. ikke altid, og det vil jeg gerne understrege, fordi jeg er altså ikke så negativ, som jeg måske lyder. Det er bare fordi, jeg synes det her spil, og det her univers har så fucking meget potentiale, og der er så meget, jeg
elsker, og det mener det er, der er så meget, jeg elsker ved det her spil. Så når der kommer nogle af de her bump på vejen, så føles de bump nogle gange ekstra hårde at komme over, fordi man bare gerne vil hen til det, man godt kan lide, og der er meget, man godt kan lide. Der er et andet kritikpunkt, jeg dog har, og det er, at nu roser vi historien rigtig meget. Og det, jeg synes, der er grund til at rose det. Den er meget... Historien er ekstremt moden, og den er meget grå. Altså sådan, og det mener jeg sådan en god ting. Du ved, meget nuanceret. Som jeg sagde tidligere, det der med, når du står over for et valg, så er tingene, på trods af, at der kun er to valg, vildt overha. Altså sådan, men hvis jeg nu gør det der, så betyder det jo faktisk det der. Alting er så gråt. Og det kan jeg vildt godt lide. Jeg synes, der er nogle ting i hovedhistorien særligt, hvor tingene ofte bliver for underfortalt. Jeg synes for eksempel, med vores hovedhistorier, eller med vores hovedkarakterer, der er der, jeg vil ikke gå ind og spoil ting, men der er på et tidspunkt, de bliver uvenner for eksempel. Og de er inde i sådan et void realm. Og da de kommer ud derfra, så fortæller karaktererne, ej, jeg er godt nok også ked af, at jeg var så sur på dig, og ej, og vi sidder bare nakker på hinanden, og alle mulige ting, og sådan, wow, what? Det er jeg slet ikke, altså, opfanget. Fordi det er så, altså, det er så, ja, det er så, hvad er den rigtige, det rigtige ord? Det tror jeg, jeg skrev det et eller andet sted. Hjælper, mens jeg lige finder. Det er måske lidt underspillet. Underspillet, ja. Underfortalt, what the fuck. Nå, subtilt! Subtilt var mit ord. Det er også et dejligt ord, ja. Ja, subtilt er godt ord. Jeg synes nogle gange, der kunne være sådan lidt uoverensstemmelse imellem det, der foregår, og den reaktion, vores karakterer, de kommer med. Fordi jeg er enig i, at jeg synes, det er nogle gode karakterer. Jeg synes også, det er skide gode karakterer. Og jeg sådan... Lige fra starten af var jeg faktisk meget sådan investeret i dem. Jeg kunne godt lide deres måde at interagere med omgivelserne på sådan noget, den måde, de ligesom med deres kropssprog stod. Til sidst så var det lidt det samme, de gjorde med armen og sådan noget. Ja. Men jeg kunne godt... Jeg troede på dem fra starten af. Jamen jeg er meget... Ja. Ja, det er jo det der med, at de føles meget menneskelige, men jeg synes bare nogle gange, så igen, så bliver tingene for mig en smule for subtile. Altså, hvor jeg simpelthen føler skuespillet og instruktionen, det... Jeg kunne mærke, at de her to mennesker har ikke spillet over for hinanden. De har spillet hver for sig, fordi når det er, at du skal for eksempel, hvis jeg skal holde fast i mit eksempel fra før, hvis du har to mennesker, der skal sidde og diskutere og nakke, så er det bedst, hvis du har to mennesker fysisk sammen, fordi de skal kunne gribe hinanden. Ikke? Altså sådan, du ved, når de, og det mærkede jeg aldrig. Så jeg synes, de der følelsesmæssige skift, som karaktererne skal have, synes jeg aldrig helt ramte. Men de var der, og jeg synes, den overordnede historie er altså virkelig, virkelig god. Det synes jeg. Mm. Jeg synes, der var sådan et øjeblik, hvor jeg sad med den der fornemmelse, når man har haft det skænderi, man ikke lige vidste, det kom, hvor man sad og tænkte, nå, hun var godt nok styrt. Ja, men det var det samme. Og det kan altså, være, det bare... Den så jeg sgu ikke lige komme. Jeg ved ikke, hvad har jeg gjort galt nu? Hvorfor er du så pisse galt? Ja. Altså, hold nu op. Nu render jeg rundt her og nakker den ene efter den anden, og så er det takken. Ja, der var sådan lidt dissonans imellem, hvad der foregik, og reaktionen, man fik nogle gange. Ja. Jeg synes overordnet set, at der er en masse gode ting at sige om det. Men jeg synes bare også, at særligt nogle af de negative ting opvejer nogle gange noget af det positive. Eller i hvert fald altså bomber på vejen. Og David, du er decideret rasende på spillet, kan jeg mærke. Jeg er mest rasende, fordi jeg følte bare, at jeg gik i loop. Altså, jeg jagtede historien. Og jeg vil gerne udforske, men der var ikke nok til, at jeg synes, det var interessant. Og det, jeg prøvede at pushe mig selv lidt, okay, der er nogle ting her, jeg ikke har set før. Lad mig lige gå hen til et godt eksempel, det er de her possessed træer, eller et eller andet, sådan nogle burial grounds, et eller andet, hvor man lige skal lave sådan noget hokus pokus på jorden, og så kommer der nogle spøgelser frem. Og der var nogle steder, hvor du skulle gøre det for at få noget godt loot, eller et eller andet. Og jeg synes hele den proces, at du er ved et træ, du står og kæmper, og så skal du lige i det der void, som er i øvrigt virkelig kedeligt og monotont, gennem det void, og så du er der nærmest en halv time, og efter den halve time, så åbner du din chest, der sprøjter gul og sort støv over det hele, og det du får, det er bare, om tillykke, du har fået noget dårligere gear, end du har i forvejen. Ja. Ja. Og
Jamen, jeg er så enig. Jeg er simpelthen så enig i det. Det er det med, at det føles aldrig rigtig rewarding. Ja. Der, hvor jeg synes, jeg bliver belønnet, det er på historiedelen. Ja. Fordi jeg synes altid, at konsekvensen og kulminationen af et narrativ ender altid spændende. Jeg tror ikke, jeg har været i en historie, som jeg synes, ej, den var da kedelig. Det var røvsygt. Hvorfor har jeg brugt tid på at løse det mysterie? Det havde jeg ikke oplevet. Og jeg vil gerne, hvis jeg må komme med et eksempel på nogle af de her historier, så tager jeg det første, man møder. Det første moralske dilemma, du møder, efter at din kone er død, det er, at du kommer ud til sådan en hytte ude i skoven. Og inde i den her hytte, der er en fyr, som du kan se på ham, ikke også? Han har ikke sovet lang tid, han har det rigtig skidt. Og nede på tæppe, han sådan trapper, en jæger, eller hvad man kan sige, og han snakker om hans ven, som han kommer tilbage lige om lidt, han er lige gået, og sådan nogle ting. Og du kan se alle mulige ting, der er vildt off, nede i sådan et tæppe, som de sover i, er der mad, ikke, og der er noget kød, som er rådent, som han åbenbart spiser, og der er alt muligt galt her. Og du går så ud, og så finder du vedkommende, der er død. For der er jo en, der er død. Selvfølgelig er der det. Og det viser sig, fordi du igennem Atea, hende her kvinde her, så kan du gense, du kan se minder. Du kan se, hvad der er sket. Du kan se sådan, ja. Og der kan du se, at ham her, at de er faret vidt ude i skoven, og ham her, der er i hytten, han kommer til i frustration, i afmagt, og slå sin ven ihjel. Og den her sorg, den kan han slet ikke håndtere, så han vil slet ikke acceptere, at han er død. Så han spiser hans ven, og alle mulige ting, og det er så fucked up. Og der står du jo igen i det her meget, ikke sort-hvid, fordi det her, det er så synd for ham her fyren, som har gjort det. Du kan sige, du har sympati for ham. Du forstår 100% hvorfor de her ting er sket, for det bliver du præsenteret for, så du ser hans side af historien, men du forstår også ham den anden, det er nederen, der bliver stået ihjel, ikke? Hvad hedder det? Det er lidt træls. Og det er skide godt dilemma, det der, hvor du bliver præsenteret for, hvad vil du gøre? Vil du slå ham her ihjel? Og hjælpe din kone med at gå tilbage? Der kan jeg bare huske, der sad jeg og tænkte, der er spillet klogt. Fordi jeg kan godt se mig selv slå ham her ihjel. Jeg kan godt se mig selv gøre det her, men jeg ved, der kommer nogle andre personer senere i det her spil, som jeg ikke har nærvende til at slå ihjel, men der er jeg ligesom gået ned ad den her vej. Så der valgte jeg, ej, ved du hvad, hun skal have lov til, at hun skal komme videre af min kone. Ikke? Men jeg synes bare, det er skide godt, og den her slags historie er der vildt mange af. Der er på, det er sådan en sidequest, hvor du langt senere i spillet, så møder du sådan en søster, hvis bror er, jeg ved ikke, om I har lavet den her, men hvis søster, eller en søster, hvis bror er gået ud for at finde skat. Og så vil jeg ikke spoile, men du finder ligesom ham her, fyren her, det viser dig, at der er ikke nogen skat. Søsteren har narret ham. Ikke med vilje, men har narret ham til at tro, der er en skat, og han er gået det forkerte sted hen, og alle mulige ting, og så dør han. Men ham her, broren, er fucking nederen. Han er den grådigste nar overhovedet. Han havde tænkt sig at røvrende hans søster og alle mulige ting. Og alle de her grå dilemmaer, de er bare så fede. Og jeg sidder og lapper det i mig. Mm. Jeg sidder og lapper det i mig. Jeg synes, det er så god historiefortælling. Ja, enig. Ja. Men gameplayet er ikke særlig godt. Nej. og det er løgn. Gameplayet er faktisk godt. Det er kun combat, der er dårligt. Combat-delen i gameplayet er dårligt. Altså, jeg synes også, det der detective noget, det blev sgu lidt trivielt. Altså, jeg fandt mig selv lidt, du ved, bare kigge efter det der ikon, der sagde, og det er det, jeg skal kigge efter, for at ligesom komme videre til næste, og så jeg kunne få lov til at fuldføre den mission, og så få lov til at nakke den person, jeg ved, der skal være et menneske, fordi det er den vej, jeg går. Det er det, jeg har dedikeret mig til, det er den vej, jeg kører med. Så jeg var faktisk ret ligeglad. Det er det, der skete med mig. Jeg var ligeglad, om jeg skulle tage et sacrifice, fordi jeg vidste bare, at det var personen, jeg skulle nakke. Og det er problemet, det der. Jeg tror virkelig, det er problemet. Det er jo, altså, som jeg sagde, jeg tror, jeg har haft en bedre oplevelse med den del af det, David. Helt sikkert, fordi at jeg ikke har følt, at jeg skulle slå folk ihjel. Men det er jo sådan, du ved, når det er, du har valgt at gå ned ad den sti, så kan du ikke bakke baglæns. Altså, der tror jeg, der, du har jo ikke mødt Peter Lundin, vel? Så har han jo ikke sagt, ved du hvad?
Jeg skal sgu bare arbejde i Fakta. Jeg skulle dumme mig. Det er sådan en... Ej, det var sådan en mørk joke. Det lader jeg hvad hedder det? Men jeg forstår din pointe, David, fordi jeg har taget lidt den samme rute. Men det spillet så gjorde ved mig, det var, at det fik mig virkelig til at føle mig som en skidt person. Og det kunne jeg egentlig godt lide, at det gav mig det her valg, så konsekvenserne, dem måtte jeg så æde. Også selvom det smagte virkelig dårligt. Ja. Så jeg forstår pointen i, at det blev mere sådan en illusion om et valg, fordi jeg vidste godt, hvad det var, jeg skulle. Det spændende blev så, hvad var reaktionen så på det, fordi jeg har også snakket nogen, hvor jeg tænkte, det var sgu godt, de gjorde det. Ja. Ja. Men det modsatte har jeg også stået tilbage med en rigtig dårlig smag i munden. Kunne du tænke jer et spil mere i den her franchise, David? Kunne du tænke dig en toer? Er den forkert at spørge? Jamen, det er derfor, jeg spørger. Jeg tror, at... du sagde, det tog 5 år at lave, ikke? Det kommer lidt bag på mig, for jeg synes meget af det virker for hastet. De underskrev kontrakten i 2019, okay. Altså på baggrund af Vampyr, så det er muligt, det kunne have taget 4, men okay. Det tager jo lang tid at lave et spil. Det gør det. Mange bruger jo 6 år. Det gør det, men der er mange ting. Det vil ikke være på grund af gameplayet. Jeg synes heller, de skulle lave en anime-serie eller andet. Det vil jeg nok heller synes var federe, hvor man kan tage remoten og så tage nogle beslutninger i stedet for, ligesom man ser på Netflix. Ej, jeg har ikke det store behov for at spille det her igen, eller en toer. Jeg tror heller ikke, at jeg vil... Jeg skulle nok se Kaspers anmeldelse først, før jeg begynder at beslutte mig for at købe det. Det skal du ikke gøre, fordi du er ikke enig med ham, David. Du vil gerne have en tur, Kasper? Nej, det vil jeg faktisk ikke. Nå. Hvis jeg lige må supplere på det, Lav han sagde lige før, i forhold til David, han synes, at han var ligeglad med de valg, han skulle tage, fordi han havde gået ned ad den her vej, der var jeg mere på Lavs side. Jeg følte mig virkelig som en... Altså, jeg var lige på nippet til faktisk ikke at gøre det nogle gange, fordi jeg følte virkelig... Nej, et møgsvin jeg er, hvis jeg gør det her. Men jeg gjorde det, og til allersidst, så havde jeg lyst, da spillet var slut, så havde jeg lyst til at sætte mig over et hjørne og græde. Fordi der skete noget, som der skete. Og fordi der er flere slutninger i det her spil, så vil det, tror jeg, for mig i hvert fald, vil det bryde illusionen af toren, fordi de skal gå en retning med toren, som måske ikke vil passe med, hvad der så sker i etteren. Med mindre, at du starter med nogle helt andre Banishers. Ja, yeah, det er jo så det. Og hvis de gør det, så vil jeg gerne have mere. Hmm. Men jeg er også bare der, hvor altså, Don't Not, de virker bare som et firma, der er god til at altså, skifte IP for hver gang. Altså, yeah. Så jeg kunne godt tænke mig at se bare noget nyt fra dem alligevel. Lav, kunne du godt tænke dig en to af det her spil? Nej. Nej, ikke den her IP, men jeg kunne godt tænke mig at se noget lignende for Don't Not, fordi jeg synes, at gå fra vampyr til det her, der er der sket meget. Mm. Kunne man så lægge endnu mere på, altså de er jo inspireret af enormt mange forskellige titler her i, det kan man godt mærke, de har været meget ambitiøse, de har lånt i øst og i vest. Så hvis, jeg synes faktisk, det er flot, at de er nået hertil. Som studie, det er det her, de kan præstere. Nu har jeg lyttet meget negativ hele vejen igennem, men jeg synes et eller andet sted, det er meget imponerende, at det her er niveauet, de er på nu. Fordi det er væsentligt bedre gameplay-mæssigt, end Vampyr var, for eksempel. Det er også teknisk, altså, ja. Er det bedre, ikke? Ja. Men jeg vil nok være mere interesseret, at de gik den der Life is Strange-vejen, for jeg synes faktisk måske, det er stærkere spil. Fordi at de på en eller anden måde fokusere på det, de er bedst til, og ikke så meget det her gameplay, men mere narrativ og valg. Jeg er faktisk direkte uenig med alle sammen, fordi, eller måske på nær Kasper i hans sidste halvdel, for jeg vil gerne have en tor. Jeg synes faktisk, at der ligger et kæmpe potentiale i den her franchise. Jeg sad også hele tiden og tænkte, ej, har I nogensinde set den der serie, der hedder Supernatural? Okay, hvad hedder det? Ja, lav et supernatural spil. Lav et spil med fucking Dean og Sam, der går rundt altså, og laver det her. Det vil jeg gerne have, det siger jeg bare, ikke? Brug den IP. Nej, jeg sad og faktisk tænkte, helt ærligt, jeg vil rigtig gerne have en Banisher 2 med nogle helt nye karakterer. Måske 100 år senere, så vi igen er i en anden tidsperiode osv. Det synes jeg kunne være mega spændende. Jeg tror, hvis de gør det, man kan ikke undgå at have lært meget, når man har lavet det her spil. Og jeg føler jo, at der er så mange gode idéer i det her spil, i hele spillet, selv i gameplayet, som sagt, og combat-delen. Og jeg tror, hvis man laver en toer, så har man
mulighed for at forfine og gøre det endnu bedre. Hvis man jo kigger på, altså, jeg synes nok, det var et bedre spil end det her, men hvis man kigger på det første Uncharted-spil, ikke? Altså, som kom, så var det jo også et, altså, rimelig bart spil sammenlignet med, hvad der kom efterfølgende. Det var jo sådan en one location titel, ikke også? Og rigtig fin, men altså en lille bitte smule uforglemmelig, forglemmelig, hvis jeg skal være lidt hård, sammenlignet med 2'eren, 3'eren og 4'eren i min optik. Og jeg kunne sagtens se, at man igen udvidede og gjorde det endnu bedre med en 2'er. Jeg synes, det er et sindssygt interessant univers. Jeg synes, de har skabt en masse interessant lore, og jeg synes, de har virkelig fat i noget rigtigt her. Og vi mangler sådan en rigtig action RPG. De skal bare finde en bedre balance i at være full God of War mode, og så Telltale. Mm. Det minder mig lidt om Greedfall, det her spil også. Det må du ikke sige. Men jeg synes, det har det der, hvad kan man kalde det, der sådan lidt janky, Eurojank. Også den måde, man åbner op for områderne, sådan lidt ad gangen, lidt tilbage, nogle nye områder og sådan noget. Der er sgu mange ting, man kan sætte pris på i det her spil. Nu har jeg været lidt negativ undervejs, men jeg synes faktisk, at der er mange ting, som er rigtig spændende. Ja. Men om jeg lige vil gå så langt og sige, at man skulle have en forestillelse af IP'en, der tror jeg ikke helt, det er. Lad os komme med en konklusion, medmindre I har mere, I gerne vil snakke om. Jeg vil gerne lige spørge om noget, faktisk. Ja, kom. For jeg spillede det jo inden udgivelse. Ja. Men der er I noget til snelandskabet. Mm. Havde I også sådan lidt, altså som om det stottede? Mm. Fordi altså som om spillet ikke kunne klare, at det snede. Nej, det havde jeg. Ja, fordi altså det var... Har I spillet på PlayStation? Ja, PlayStation 5. Okay. Det kan være, der er noget der. Jeg har spillet på Xbox. Jeg har faktisk haft en virkelig, virkelig god oplevelse. Altså, det er slet ikke console war, jeg prøver at starte noget spil, selvom selvfølgelig er det klart, at man skal spille på Xbox. Hvad hedder det? Ej, jeg tror... jeg kørte det i performance mode, og det har været altså... Alt har kørt fuldstændig flydende, men lige da sneen begyndte at dale ned fra luften, så var det som om, altså så trak det bare på alle cylindre, og så var det lidt stuttering, og så sluttede det igen med det samme. Det har jeg ikke oplevet. Jeg vil faktisk sige, jeg har spillet det både på Xbox Series X og S, fordi jeg var på Samsø i weekenden, hvor min mor bor, der havde jeg taget min datters Xbox Series S med, og jeg må bare lige sige, hvor vil jeg ønske, at Nintendo snart havde det samme. Og det kan være, de har, så må I lige skrive til mig, lyttere, hvis I ved, at man kan det her. Men at man kan bare seamlessly skifte fra en konsol til en anden. Mm. Altså, det kan du både på PlayStation og på Xbox, ikke? Fuck, det elsker jeg. Fuck, det elsker jeg. Med de her cloud saves. Nå. Men pointen var bare, at jeg var faktisk på min Xbox Series S, da jeg var i det her sådan et landskab. Jeg har altså ikke oplevet noget som helst, og har også været der i dag på min ex. Så jeg tror, det kan være, der er kommet en Nej, det kan jo ikke være en update, der er kommet senere, for du sagde, du også havde det, David. Ja, jeg havde det, altså da du gav mig koden, ikke? Jo. Det var okay, et kæmpe problem for mig i nogle øjeblikke, men ikke noget, der fyldte super meget til, at jeg synes, det skulle trække noget, for det var bare mere end... Men jeg tror, det har været en update, der nok vil fikse det på fremtiden. Ja. Jeg vil bare lige tilføje en sidste ting, inden vi kommer til vores konklusion, fordi nu synes jeg, jeg har været ret negativ, men der er en ting, som vi har snakket meget om, det var omkring fjendevariation. Der, hvor jeg synes, variationen faktisk skifter lidt, det er, når man møder bossene. Og jeg vil bare gerne lige snakke lidt om bosskampen, inden vi kommer til vores konklusion. God idé! Om der er nogen, der synes det... Var godt eller skidt? må jeg lige skyde en bemærkning ind omkring det rent tekniske, før vi tager de der bosskampe der? Fordi jeg er rigtig glad for at høre, at I har haft så dejlig en oplevelse, at det bare kørt helt smooth, fordi mit, det var bare all over the place med den der framerate. Jeg synes, at teknisk var det simpelthen et magtværk. Hvad har du spillet på? Jeg har også spillet det på PlayStation. Okay. Det kan være, der er noget derovre så. Altså, ja, muligvis. Jeg synes simpelthen, det var problematisk til tider, at frameraten, den droppede simpelthen så lavt ned, at det var meget, meget mærkbart. Jeg synes, det var et irritationsmoment. Ja, okay. Jeg tror, jeg havde et sted, men det var ikke i snelandskabet, altså, hvor der var et eller andet. Men altså, igen, vi snakker om én gang, jeg har oplevet noget, hvor det er gået ned. Men igen,
Det ved jeg sgu ikke. Hvad, bosskampene, David, kunne du godt lide dem? Siden du sagde, at du gerne ville snakke om noget positivt. Jeg synes, jeg var glad. Nej, jeg synes ikke, de var fantastiske, men jeg var bare glad for den måde, at de alligevel kunne skabe noget variation i forhold til, når man var så træt af det der. Jeg synes, det var der, det rent faktisk gav sådan lidt et frisk pus. Det gav et lille boost i det her. Og der var nogle bosser, der var bedre end andre, men jeg synes stadig, at designet i dem var sådan ret fedt. Og jeg synes, der er alt for få bosskampe. Jeg tror kun, jeg kan huske 3. Og jeg ved ikke, om det er, fordi jeg kun har kørt main story, og fordi jeg diverted ud fra de her side missions, om der er nogle side bosses. Hvis det er tilfældet, så... Ikke jeg har oplevet. Og nu skal jeg bare lige hoppe ind der direkte og gribe den bold, du kaster op i luften, David. Mm. Fordi det er faktisk et rigtig godt eksempel på min pointe med, at de prøver for mange ting. Hvor det er, altså fordi... Jeg synes, ligesom dig, de bosskampe, der er, jeg synes både designmæssigt er de meget cool, det der, hvor de skiller sig ud, jeg synes også, at de er tilforladelige i forhold til, sådan, hvad de gør. Det er ikke, fordi det er grimt eller grimt, det er ikke det bedste, jeg nogensinde har oplevet, men det er heller ikke forfærdeligt, og de gør nogle ting. Du ved, det er sådan, der er mechanics i det. Der er for eksempel på et tidspunkt, hvor du er nede ved sådan en heks, eller en kvinde, der er blevet anklaget for at være heks, hvor det er, at Thea, hun bliver tåret fuldstændig fra dig, for eksempel. Ja. Ikke? Hvilket er mega fedt, så det altså mixer gameplayet og sådan nogle ting. Og det er det, jeg synes, der gør en god bosskamp. Yes. Altså, når det er, at du sidder og mixer det op. Og det synes jeg, der er i det her. Problemet er, som du er inde på, David, det er, at der er for få af dem. Fordi hver gang de kommer, så er de fede. Men det er det der med, hvorfor er det, altså hvilken vej vil I gå? Altså hvad er det for et spil, I gerne vil være, Dontnod? Og det tror jeg desværre ikke helt, de har fundet ud af, mens de har udviklet det. Det tror jeg, jeg ved godt, I ikke har set det, men I bør se, hvad hedder det? Der er sådan en, der er den her fantastiske dokumentar, der hedder Psychonauts, eller Psychodicy, hvor er de udvikler, man følger udviklingen af Psychonauts. Og det er vildt interessant, fordi den viser jo det her med, at når du sidder og udvikler et spil, der er 30 afsnit, se det på YouTube gratis. Når du udvikler et spil, så opdeler du, så laver du forskellige teams, som hver især siger, okay, jeg tager den her bane, og så sidder jeg og udvikler til det. Og det virker, når jeg sidder og spiller det her spil, så kan jeg ikke lade være med at tænke, okay, der har godt nok været mange forskellige teams, der har siddet med hver deres lille portion af det her spil. Lad mig komme med et eksempel. Spillet er ret straightforward. På et tidspunkt, ret sent, i sidste halvdel af spillet, jeg tror faktisk endda, det er, hvor du skal ned til den her, heks, der er fanget nede i dyb. Mega fed, forresten. Det er sådan, du går ned i en mine, og der er alt muligt fucking galt hernede. Ikke? Der er, lige pludselig så er der sådan nogle kæder, du skal skyde løs. Det er sådan meget mekanikbaseret. Lige pludselig, altså ud af det blå, 20 timer ind i det her fucking spil, så introducerer det sådan en gameplay-mekanik, hvor det er, at du kan tage sådan en minevogn, og så kan du komme op på andre, andre platformer og alle mulige ting. Og det er rigtig fedt, men det er stort set kun her, det er til stede. Så det er ret tydeligt, her har der været et lille team, som har haft en masse gode idéer, som de har fået lov til at løbe med, fordi det er fucking fedt, og det er fucking fedt. Men det afspejler ikke resten af spillet. Der er ikke nogen andre dele af spillet, der har det her. Det er derfor, jeg tror, at alting føles sådan en lille bitte smule disconnected fra hinanden. Fordi det virker som om, at der er en masse forskellige hold, der har arbejdet uden egentlig at snakke sammen og spørge om, uha, er det noget, vi kan bruge i vores ende? Eller hvordan hænger det sammen med den? Giver det mening, det jeg sidder og siger? Igennem hele spillet, der kan du faktisk lige skyde brættet af en lås. Slå dig fucking ihjel, Kasper. Nej, hvad siger du? Ej, det var bare en joke. Nå, okay. Ja, fordi det kan du ikke. Ej, altså, der er ikke særlig meget altså sådan af den type i det. Men hold kæft, hvor jeg... Det er en virkelig god bane, vil jeg bare lige sige det der. En virkelig god historie også. Men det kan du da godt. Du skal da hele tiden sådan, med dit gevær lige skyde sådan bræt af, så kan du komme ind. Det er rigtigt. Ja, her snakker jeg om. Det er rigtigt. Der er sådan en gameplay ting, som er introduceret fra starten af, hvor der er, at hvis du for eksempel kan se en hytte, og du ikke kan åbne døren, skyld om på den anden side, så kan du finde et vindue, så skyde en brædder af. Det er åbenbart, der er barkeret indendørs. Det giver en minus mening. Hvor er liget henne, der var derinde så? Nå. Men hvad var det? Joken i forhold til mechanics. Pointen var egentlig bare det her med, at det er jo en ting, der har været der fra starten af. Her snakker jeg om i det her tilfælde, det her med minevognen, et helt nyt element, som bliver introduceret 20 timer inde i spillet. Ja. Kun dertil.
Det er også primært det, jeg kan huske fra Mehl-spillet. Det er det, der har gjort det største indtryk på mig, at hele den scene, men også bare den del af historien, hvor detaljeret den så kan blive, og hvad og det du møder nede i den her grotte til sidst. Ja, det er fedt. Det er jo, fuck, det er fedt. Det er ærgerligt, og det giver god mening. Nej, jeg er simpelthen uenig med dig. Jeg synes, der er så mange af de her store main story beats, som er fucking fede. Er det rigtigt? David, jeg synes, du er før den her del af så er du sådan en lille landsby. Mm. Hvor der er sådan en stor fed præst, som går rundt og siger, der er noget fucking galt med vores vand i den her by, og du skal regne ud, hvad det er. Og jeg synes, den historie er også bare, hold da kæft, hvor stikker den af på den fede måde. Ja, enig. Altså, jeg synes generelt, og der er, før det, så er du i en anden landsby, hvor der er to søstre, som er, hvad hedder det, som er lidt uvenner og sådan ting, som også ender med en fucking fed bosskamp, by the way. Jeg synes, der er så mange fucking fede ting i det her spil. Jeg har sagt det før, jeg kan faktisk godt lide det her spil. Nu skal vi komme til vores konklusion, så kan I se, hvor meget jeg kan lide det, eller hvor lidt jeg kan lide det. David, nej, Kasper, du er den gladeste af os. Lad os starte positivt. Vi starter altid godt og slutter ikke godt. Ja. Jeg har bare taget den kedelige vej, og så tager jeg den fra min anmeldelse. Det er skide godt. Jeg tager hatten af for, at Don't Nod bliver ved med at sætte sig selv på prøve med nye genre og nye IP'er. Og med den seneste titel, Banishers Ghost of New Eden, har de igen fat i den lange ende. Med inspiration fra større titler som God of War fra 2018, formår de stadig at sætte deres eget præg på både combat, exploration og gameplay elementer. Hvis man sætter spillet i performance mode, vil man opleve en fuldstændig flydende oplevelse, på nær lige når spillet trækker på alle cylindre i snelandskabet. Med en så flot leveret historie, og et generelt bare dragende univers med to protagonister, man faktisk har interesse i, så medbringer spillet som helhed en fantastisk oplevelse, som man ikke skal snyde sig selv for. 5 ud af 6. Sådan! Hold da kæft. Ja, mine damer og herrer, det var jo det, der narrede os, den der karakter, til at spille det her spil. Lad os få den sureste, altså. Nu gik vi op. Åh, 5. Wow! Hvad så, Thomas Trejo? David Trejo. Jamen altså, den er ikke så negativ, måske. Jeg ved. Nå. Første gang jeg så det er lort. Ej, undskyld. 1 ud af 6. Ja, nej. Nej. Det har den ikke fået. Så fylder den ikke på det. Måske. Første gang jeg så traileren til Banishers Ghost of New Eden, vækkede min nysgerrighed primært på grund af spillets setting og game mechanics. Især en feature, der gør det muligt for spillerne at skifte øjeblikkeligt mellem at være et levende menneske og et spøgelse, fangede min interesse. Som fan af Lords of the Fallen, der deler et lignende koncept, var jeg meget spændt på, hvad udvikleren Don't Nod havde at byde. Dog viste min oplevelse sig at være mere med end wow. Spillet tager tydelig inspiration fra God of War, både i forhold til combat, puzzles og den semi-open world. Combat-systemet manglede dog den dybde og variation, som man forventer af et spil, der ligner God of War. Både skill tree og udstyr skuffede, da de ikke tilføjer nye niveauer til kampoplevelsen. Det her resulterede i, at jeg hurtigt mistede interessen for en stor del af gameplayet. Yderligere virkede spillets loot- og våbenvariation begrænset og blev mindre tiltagende efterhånden, som spillet skred fremad. Min motivation for at udforske nyt gear dalede, hvilket ledte til en temmelig monoton spiloplevelse. Skill tree-systemet skuffede ligeledes, da de forskellige evner føltes kedelige og uinspirerende. Fjendevariation og sidequests blev hurtigt repetitive, selvom bosskampene tilbød en vis variation, manglede de den spænding og udfordring, jeg havde håbet på. Det, der dog virkelig fangede min opmærksomhed og holdt mig engageret gennem hele spillet, var den dybe kærlighedshistorie mellem Red og Antea. De intense samtaler genererer til for en følelsesmæssig dybde, som løftede Banishers ud over at være et standard actionspil. Afslutningsvis er Banishers Ghost of New Eden en blandet oplevelse. Det er lidt en hit and miss, men tilbyder stadig en følelsesmæssig rejse gennem en fortælling og karakter, hvilket vil appellere til spillere, der nyder en god kærlighedshistorie. For dem, der søger intens og varieret actions, findes der dog mere tilfredsstillende oplevelse i andre store titler inden for samme genre. 3 ud af 6 stjerner. Uff. Lav. Ja. Lev op til dit navn.
til mit navn. Nej, det er Davids navn. Nå, okay. Jeg prøver lige at se, om jeg kan leve op til mit navn. Der skal i hvert fald noget historie indover. Vi prøver. Med Banishers Ghost of New Eden viser Dontnod både deres styrker og deres begrænsninger. Banisher fik mig til at føle afsky ved mig selv, stille spørgsmålstegn ved, hvilket ægelt menneske jeg er. Og det er en ros til Dontnod, for det er fedt at føle noget. Det er positivt, at spillet giver dig mulighed for at træffe valg, og så lader dig æde konsekvenserne. Det franske studie er gode til at skabe fortællinger, der føles vedkommende. De er gode til at præsentere interessante valg, man faktisk skal tænke over. Og så bakkes det op af et par troværdige karakterer, og for mig er de to hovedpersoner klare lyspunkter i spillet. Der er leveret solide skuespilspræstationer, selvom der til tider er lidt dissonans mellem handling og reaktion. Den historiske setting, som spillet foregår i, er troværdig på trods af det overnaturlige udgangspunkt. De underliggende temaer er menneskelig ondskab og uvidenhed, der kommer til udtryk i desperate menneskers heksejagt af, hvad de ikke forstår, er kraftfuld. Stemningen er dyster og atmosfærisk, men efter noget tid begynder det hele bare at blive meget ens. Heldigvis er lydsiden velproduceret, soundtracket giver den her stemning af desperation og håbløshed. Banishers låner med arme og ben, men når ikke helt i mål med alle de store ambitioner. Kampsystemet bliver hurtigt kedeligt, spillet er for langt, og så forstår jeg vitterligt ikke spillets økonomi. Spillets haunting cases er for det meste interessante, men de er også med til at trække historien i langdrag. Jeg var engageret i historien det meste af tiden, men jeg måtte også kæmpe lidt med at bevare motivationen, og så var jeg bare ikke tilfreds med den slutning, jeg fik. Men Banishers er uden tvivl Dontnods mest ambitiøse spil, og det skal de have kredit for, og de skal have kredit for at være nået så langt og for at vise mod til at prøve nye idéer. Det er ikke et nyt The Witcher eller God of War, men hvis man kan lide sådan deluxe AA-spil, som for eksempel studiets eget vampyr, så er det her lige skridtet op. Så derfor får Banishers Ghost of New Eden 4 ud af 6 stjerner. Okay, mere positiv end det her lyt, ikke? Ja. Okay, nå. Lad mig se, om jeg kan trække niveauet ned eller op. Okay. Banishers Ghosts of New Eden er en solid første udgivelse i, hvad der forhåbentlig bliver en ny stor franchise. For Banishers føles på en og samme tid moderne og klassisk, og kommer med så mange nye, friske tilgange til gamle idéer, at man ikke kan andet end at blive imponeret. Men det er også de mange idéer og ambitioner, som er spillets største problem. For selvom meget mere fungerer end ikke, så føles mange elementer også lidt nøgne og uudviklede. Eller underudviklede er måske det rigtige ord. Derudover føles kampsystemet ofte en smule disconnected fra resten af historien, eller fra historien, og ofte påtvunget, fordi nu skal vi jo altså have et action beat for at fastholde publikum. Bosskampen er også kun lige præcis okay, og verden åbner sig lidt for sent op, og er ikke vildt spændende at gå på opdagelse i. Men hvad der er spændende, det er historien, og særligt mange af de forskellige spøgelsesopgaver og mysterier, som du møder, er ofte langt mere interessante og moralsk forkastelige end hovedhistorien. Det betyder ikke, at hovedhistorien ikke er god, for det er den, og den bringer nogle gode emner op, og særligt i forhold til at bearbejde sorg og det at give slip. Kort sagt, så lykkedes Banishers Ghost of New Eden med langt mere, end den ikke gør, og jeg synes klart, at man bør købe det her spil og støtte op om, hvad jeg tror kan blive en enormt god franchise. 4 ud af 6 stjerner. Ja. Okay. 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 Ja, ja. Se, altså, vi er jo sådan et okay godt sted. Vi, ja, altså, det lyder jo som en, trods alt, en forsigtig anmeldelse også for dig, Lav. Ja, men jeg synes stadigvæk, at spillet har nogle helt klare styrker, som hiver et meget sådan trivielt, kedeligt gameplay op. Og jeg synes, at de spiller til deres styrker også. Skulle jeg give dem et godt råd, så skulle de virkelig barbere 10-15 timer af. Enig. Skulle det her gameplay fylde så meget? Er det så vigtigt, at vi skal skyde med den her riffel? Det ved jeg sgu ikke. Men jeg synes, at de er super dygtige til at lave nogle historier, som jeg synes er, som jeg interesserer mig for. Men det er sgu, altså det er jo ikke bare Dontnods problem, det her med at ikke at kunne fatte sig i korthed. Mm. Altså jeg synes oprigtigt, jeg har sagt det før i den almindelige podcast, det er en fucking sygdom.
at spil føler, at de skal proppe ting ind i det, for at retfærdiggøre sin eksistensberettigelse. Det synes jeg er så ærgerligt, fordi det går at se sidste ende på kompromis med meget andet. Jeg kan simpelthen ikke forstå, at vi, du ved, for ikke særlig mange år siden, sådan i det store helikopterperspektiv, der kunne vi altså på 2 år, der kunne man gå fra Uncharted 1 til Uncharted 2. Ja. Jeg kan simpelthen ikke forstå, at vi ikke gør det igen, at vi ikke kan gå tilbage. Det samme, altså The Last of Us, blev fucking udviklet på 3 år eller 2 år eller sådan noget, ikke? Det er mellem, hvad hedder det, Uncharted 2 og så videre. Jeg synes simpelthen, det er så ærgerligt. Ja. At vi ikke kan det. Lad os nu gøre os umage igen. South Park's Stick of Truth, i min optik, er et fucking masterpiece. Det mener jeg. Jeg mener det. Det er et fucking masterpiece. Hvis du kan lide comedy, og hvis du kan lide RPG, så spil det fucking spil. Det holder stadigvæk, for det ligner bare altså tv-serien. Det er så godt. Og det toeren endda, kan jeg også godt lide, men den har det problem, at den faktisk bliver for lang. Den propper de for meget ind i det, i min optik. Og den overholder ikke sin besøg i sted på samme måde som det første. Og det her overraskede mig også, at det var så langt. Fordi ja. Det var faktisk ikke det, jeg troede. Okay. Altså, så meget vidste jeg heller ikke til det, men det indtryk, jeg havde fået, det var, at det her, det var sådan en rimelig hurtig, stram fortælling. Ja. Og så blev det lige pludselig et spil, der krævede helt vildt meget af mig, som sådan et langt parforhold, som jeg skulle forholde mig til, og det, jeg måske troede, jeg var gået ind til, det var mere sådan en one-night stand, så et eller andet sted, så var det simpelthen, det krævede simpelthen for meget af mig. Ja, og det kan godt være, det var min fejl. Nej, det må til at stoppe, fordi der er ikke plads til det. Altså, du ved, alle spil kan ikke være fucking så lange. Altså, vi kan ikke, altså, der er ikke, vi har ikke tid. Der er så mange spil, vi gerne vil spille. Vi har ikke tid. Nå, jeg har et aller sidste spørgsmål. Det er faktisk også til dig, Lav. Den historiske del af det. Ja. Har du nogle holdninger sådan til det? Fordi de bryder jo en lille smule med virkeligheden, ikke sandt? Altså, der er jo ikke, spoiler det, der findes ikke spøgelser i virkeligheden, tror jeg. Hvad hedder det? Kun hjemme hos David. Ja, åbenbart. hvad synes du om deres måde at lege med Amerikas opstandelse, eller USA's i hvert fald? Det er jo et spændende tidspunkt, vi er på, sådan rent historiemæssigt her, fordi vi er i sådan en nybyggerperiode af den amerikanske historie. Det er en meget, meget ung nation, vi har med at gøre. Og jeg synes egentlig, at den meget sådan troværdigt præsenterer, hvordan omgivelserne de vil se ud lige præcis i det område, Amerika vil være i. Og så ved jeg godt, så får det lige et ekstra lag af dysterhed, og der er meget sådan diset og tåget, og vi skal have den der triste stemning, som spillet også et eller andet sted spiller lidt på, at den vil give os. Men sådan fra et historisk perspektiv, så synes jeg faktisk ikke, jeg har noget at sætte en finger på. Der synes jeg egentlig, det fungerer udmærket. Ja. Fedt. Er der nogen afsluttende bemærkninger fra jer andre to banditter? Ikke umiddelbart, tror jeg. Fedt. Det er da godt, at jeg kan holde gennemsnittet nede. Det er jeg glad for. I did my job. Jeg skulle have givet det 2. Goddammit. Er der nogen af jer, der sidder sådan altså retrospektivt og fortryder jeres karakterer? Jeg gør jo ikke. Jeg har lige i dag skrevet min anmeldelse. Den 4, den kommer frisk fra hjertet. Jeg mener det. Jeg står 100% inde for min 4, men jeg kunne næsten se på dig, at du stod lav. Overvejet, skulle du have givet det 3 eller 4? Det var der, du var. Er det rigtigt? Jamen, jeg har været igennem mange tanker. Fordi da jeg startede spillet, der var jeg virkelig imponeret. Ja. Der var jeg nok i stedet der, hvor Kasper rent faktisk er, hvor jeg tænker, okay, hvis det fortsætter sådan her, så synes jeg eddermame, at det er et fedt spil. Ja. Og så kom jeg ind i spillet. Og jeg har faktisk også været nede og tænkt, det kunne også godt være en 3'er for mig det her. Altså det, vi taler om en lille 4. Men jeg synes stadigvæk, at det som Dontnod, de gør godt, det er de her valg og konsekvenser, og at det får mig til at føle noget. Og det hiver det altså op i forhold til de ting, der trækker noget. Og overvejede du at give det 2? Nej. Jeg er helt... Jeg føler i mit hjerte, det er en 3'er. Især fordi, jeg synes, historien er god, men hele min oplevelse har jeg kedet mig, mere eller mindre, og har jagtet historiens slutning. Og det sådan skal det altså ikke være i et computerspil for mig. Enig. Jeg har smidt med en controller også. Det her spil? Ja, altså jeg er egentlig meget sådan... stille og rolig menneske, synes jeg selv. Men det her spil, det fik mig op i det røde felt, fordi til sidst, jeg gad ikke mere.
Også nej. Nogle gange, når man så døde i kamp, så skulle man starte sådan rimelig langt tilbage, synes jeg. Og til sidst, der skulle jeg virkelig godt nok knokle mig igennem. Hold da kæft, Lav. Så der kastede jeg. Altså, det var hende i sofaen. Det var ikke sådan, at jeg hyldede den ind i fjernsynet. Altså, vildere bliver det heller ikke herinde. Kasper, har du siddet og fået second thoughts, mens du har haft tre meget negative mennesker i røret? Nej, jeg skrev min anmeldelse for en måned siden, og nu er der gået en måned, og jeg har hørt, hvad I har sagt, og jeg kan godt, altså, sådan, når I siger tingene, jeg kan godt se det, men jeg har bare ikke haft den oplevelse. Jeg har ikke kedet mig. Jeg er så glad for, at du siger det, fordi jeg synes jo virkelig, for mig, jeg håber oprigtigt talt, at folk hører det her, og har lyst til at støtte op omkring den her titel, fordi jeg synes, at vi skal have mere af den her slags ting. Og jeg synes, at et studie som Don't Not bør honoreres. Jeg håber også, altså, hvis de får en mega fed fucking deal, som kan hjælpe dem med at lave en Banishers 2 igennem, hvad ved jeg, Game Pass eller PlayStation Plus, mega fedt. Men altså, jeg håber virkelig på en efterfølger. Mine damer og herrer, det har været vores anmeldelse af Banishers, A Ghost of the New Eden. Det næste spil, jeg skal sidde og spille, det er Rise of the Ronin. Fuck, det glæder mig til. Ja, altså, vi optager det her den 11. marts. Jeg tror godt, jeg må sige, at jeg har haft spillet noget tid. Jeg har haft noget tid, men har ligesom været i gang med det her, så har ikke kunne give mig kast med det, men jeg ved, at der er to andre banditter, som sidder og har spillet det. Det bliver spændende. Hvad er det spil, I glæder jer mest til i år lige nu? Lige nu? Ja. Er det Rise of the Ronin, David, og din PlayStation Sony? Nej, det er faktisk... jeg vil nok... Det er en af dem, men jeg vil nok sige, at Dragon's Dogma er mere... Dammer Dragon's alley. Dogma? Ja, det tror jeg. Dragon's Dogma! Fuck, jeg er totalt på Dragon's Dogma! Giv mig det! Det har jeg ikke fået en kode til endnu, okay? Hvor er min kode? Hvor er det hen? What? Jeg glæder mig til det spil. Ja, det glæder mig til. Det er sgu også, det er også der, jeg er lige nu. Det ser virkelig interessant ud. Jeg er så spændt på, hvornår... den 22. marts, det er jo en dag, hvor tre store titler udkommer. Rise of the Ronin, Dragon's Dogma 2 og Princess Peach Showtime. Og Princess Peach Showtime, den skal nok klare sig, fordi det er en Nintendo-spil. Den har ikke noget med de andre platformer at gøre. Plus, min datter har siddet og spillet demoen. Det synes jeg faktisk, altså, oprigtigt ser ret godt ud. Og det er ikke bare noget, jeg siger, fordi vi har et Nintendo-event. Jeg synes, det ser godt ud. Men Rise of the Ronin er jeg nervøs for, at det drukner i Dragon's Dogma. Det er fandme farligt at udkomme med så stor en titel samme dag, som det var. Synes I ikke det? Det synes jeg også er modigt. Eller arrogant. Det kan jeg ikke lige finde ud af, hvad jeg synes. Ja. Altså, Jeg er fandme spændt, og jeg må også sige noget om, igen, jeg har jo ikke spillet Rise of the Ronin nu. Mm-hmm. Så det kan være, det er et fucking masterpiece. Vi må først udkomme med anmeldelsen dagen før det udkommer. Okay. Det er jo altid godt, at man må udkomme før, men jo tidligere du må udkomme din anmeldelse, jo bedre plejer de interne, hvad kan man sige, mavefornemmelser at være. Så jeg er spændt på det. Jeg kan kæft mig glæde mig til Rise of Ronin og prøve det, men ja, spændt på, om det drukner Dragon's Dogma. Fordi det ser fandme godt ud. Hold kæft, det ser godt ud. Det gør det. Men hvad med dig? Hvad? Mig, eller? Nu er det dig. To af de titler, som jeg har set allermest frem til i år, de er jo ligesom udgivet, kan man sige. Det var Prince of Persia og Pacific Drive. Ja. Og jeg er ikke solgt på det der Dragon's Dogma 2 der. Det er jo også et voksenspil, kan men, man kan godt spille fodbold i det, har jeg hørt. men Morten, det var da ikke længe siden, du lavede en short, hvor du sagde, at du ikke var helt solgt på Dragon's Dogma 2. Nej, det er blevet. Jeg synes, at der har simpelthen været så mange oplysninger. Jeg har aldrig spillet det første. Nej, heller ikke. Men jeg synes til gengæld, Capcom, de virkelig er ude på en streak. Jeg synes, det her spil, alt hvad jeg har hørt om det efterfølgende, synes jeg lyder fucking godt. Og så synes jeg... Nej, jeg glæder mig meget til det her spil. Det er ikke det spil, jeg glæder mest til i år. Jeg er stadigvæk der. De to titler, jeg glæder mig personligt mest til, det er nok, og det er altså ikke bare, fordi jeg er en expert, det er Indiana Jones. Ja, fordi jeg vil gerne have det der cinematiske Uncharted-eventyr. Uncharted er jo min yndlings-franchise. Altså, hvis jeg sådan
Og det tror jeg, jeg kan få der igennem. Jeg glæder mig også rigtig meget til About. Ja, About. Spændende. Ja, ja. Ja, men det må det, nok være Rise of the Roman, og så også det der Tales of Kenzera Sau, ja. Eller hvad fanden det hedder. Ja, det ser også godt ud. De to spil ser jeg sådan okay meget frem til. Ja. Hvad, David ja. Davil? Hvad er det? Jeg blev nødt til at spørge. Jeg spørger dig altid. Hver gang jeg har dig med, så udnytter jeg chancen til at spørge om, hvor vi er henne i Xbox-køberiet. Og så skal vi nok slutte den her episode, for det skulle jeg gjort for 6 minutter siden. Jamen. Hvad hedder det? Men er der nogle af de her to spil, About og Indiana Jones, der måske kunne få dig ud over kanten og dyppe tæerne i det grønne vand? Jeg er glad for, at vi ikke har haft den der snak omkring den der showcase, der var der for lang tid siden, hvor de lige præcis præsenterede det her, fordi jeg var ikke helt solgt på den som sådan. Okay. Jeg er Indiana Jones fan, så jo, jeg ser frem til det, men jeg tror, jeg havde ligesom mainstream publikum, at jeg havde håbet på, at det var måske third person, et Uncharted lookalike. Men jeg kan godt se, at det kan være fedt med first person. Jeg er ikke super vild med Wolfenstein-spillene. Det er altså ikke. Okay. Heller ikke toeren? Nej, jeg kunne bedst lide etteren, hvis jeg skal. Nej, er det rigtigt? Ja, sindssygt. Ja. Nå, okay. Jeg har prøvet også de der små DLC'er, ikke DLC, hvad hed den? Det kunne spille hed, men også de her, hvor det er VR og det hele. Det fanger mig sgu aldrig. Nej. Og det er det, der bekymrer mig med Indiana Jones. Jeg synes, det vi så var fedt og interessant, men det... jeg ved det ikke. Så med det sagt, så er jeg ikke tættere på, Morten. Det er jeg ikke. Du ved, du kan altid sende mig en Xbox, hvis det er. PlayStation også har haft et virkelig stærkt år. Ja. Det er faktisk noget, som hvis man har lyttet til den episode, der er udkommet i den her uge, så tror jeg, det er et emne, jeg har taget op med Nikolaj, fordi vi snakkede om i starten af, året, om at PlayStation ikke havde særlig meget, og så videre, men altså, på de første 4 måneder bare, ikke, der har vi haft Helldivers 2, vi har Foam Stars, man kan sige, at Foam Stars var en vild, og jeg synes, det, man kan sige meget negativt, at det bør man, men vi har haft Foam Stars, vi har haft, Rise of the Ronin, som kommer nu her, vi får Stellar Blade, ja. Lige om lidt. Næsten. Og så har vi også haft Final Fantasy 7 Rebirth. Ja. Så der har jo, som er eksklusivt til PlayStation. Og så det er jo altså på 4 måneder 5 ret store titler, hvor Xbox ikke har haft nulleren skid. Undskyld, de har haft Palworld, men Palworld var, hvad jeg vil kalde, det er en kæmpe hit, og de fortjener at få noget trafik til Game Pass igennem det, ikke også? Men det er jo ikke, du ved, en tiltænkt i går så en AAA-oplevelse, som nogle af de andre ting her fra PlayStation har været. Så jeg synes jo faktisk, altså PlayStation har haft et sindssygt stærkt år, og jeg er jo kæmpe Helldivers-fan, ikke? Så helt sikkert. De har også haft Pacific Drive. Ja. Selvom det ikke er AAA, så er det faktisk meget, altså der har været meget om det. 100%. Jeg synes jo, de er et stærkt sted. Jeg er spændt på, hvor Xbox de formår at samle bolden op, fordi jeg er stadigvæk der, hvor jeg synes er About, og Indiana Jones for mig stadigvæk er de spil, jeg glæder mig mest til. Men man kan jo ikke komme udenom, at det har været stærkt år indtil videre. Nej, PlayStation, de har taget en stærk sprint, men det kan være, at Xbox, de løber et maraton. Men Morten, hvis nu lad os sige, at Avowed og Indiana Jones bliver en stinker, hvor tror du så Xbox står? Ja, så tror jeg, vi er et sted, hvor Xbox, de går tredje part. Okay. Fordi jeg tror, vi er et sted. Vi ved, PlayStation, vi ved, Xbox har dyppet vandene. Ja, undskyld. Nu bliver det altså bare nærmest en regulær episode, der det kan siges. Hvad hedder det? Vi er et sted, hvor Xbox har dyppet tæerne i at prøve at sende nogle titler afsted. En nyhed, vi havde med i den episode, der var i tirsdags, som vi ikke har optaget på nuværende tidspunkt, det er jo, at Sea of Thieves er den mest forudbestilte titel på PlayStation lige nu. Så Xbox har jo i hvert fald god erfaring med at få deres titler derovre. Vi kan se, der er et marked tydeligvis fra PlayStation-fans til at vil købe de her Xbox-titler. Så jeg tror, hvis Avowed og Indiana Jones, det er den prøveklod, Xbox har for ligesom at se, har vi nok i det til, at folk så vælger vores konsol til. Jeg tror bare, at Avowed og Indiana Jones bliver virkelig gode titler. Fordi hvis vi kigger på, hvad Xbox selv har udviklet, så har det været ret stærke, solide titler.
Jeg tror, den eneste, man kan argumentere for, har været hit and miss for nogen, det er jo Starfield, ikke? Alle er, hvad hedder det, og ja, så ved jeg godt, hvad med Redfall? Redfall? Ja, det er en anden historie. Redfall, den blev sat i udvikling i lang tid før, at Xbox havde købt Bethesda. Det gjorde Starfield også, men forskellen på Starfield og Redfall, det er, at Starfield gik Xbox decideret ind og gav den 3 ekstra år, altså sådan, du ved, til at udvikle den færdig, og altså har været ret supportive den del. Så der har de haft langt større ejerskabsfornemmelse. Men selv hvis vi tog dem ud af ligningen, så Obsidian, Grounded, Pentiment er 2 i min optik mesterværker, og det er jo dem, der står bag Avowed. Og igen, Machine Games har anmeldermæssigt aldrig lavet dårligt spil. Så kan det være, at vi ikke kan lide det, eller du ikke kan lide det også, men anmeldermæssigt, så har Machine Games altså været en ret solid spiller, og det virker til, at de har smidt nogle fucking penge ind i Indiana Jones ved at få Troy Baker til at være Harrison Ford, og købt licensen til at bruge Harrison Ford altså som 3D-model osv. Så jeg tror, det bliver gode spil. Ja, og så er der jo også lidt en joker der i maj måned allerede med Hellblade. Senua. Som vi heller ikke må underkende. Ja. Ja, jeg er helt enig. Det er en af de spil, som jeg glæder mig rigtig meget til at spille. Mig og Nikolaj har faktisk bestemt os for at anmelde det første, som optakt til det her. Det har jeg aldrig spillet. Du er selvfølgelig meget velkommen, David, til at være med i den anmeldelse. men det kan jeg godt spille. Det er til PlayStation, så... Hvis... Hellblade! Fuck! Det var faktisk... Martin! Er historien med det spil ikke, at det startede som eksklusiv PlayStation-titel, og så først er rykket over... senere. Godt være. Det var i hvert fald det, der var historien med Starfield. Ja. Jeg har det i hvert fald til PlayStation, og ja. Også igennem Game Pass. Ja, vi ses til anmeldelsen morgen. Jeg tror også, jeg tror, der kommer sådan en next-gen upgrade til Fallout 4, i forbindelse med Fallout-serien, som Shadow Dropper. Det er eksklusivt. Det kan være, man skal spille det for femte gang. Eller nej, jeg kunne ikke forstå mig. Den tror jeg kommer altså eksklusivt til alle. Så ikke eksklusivt. Okay. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, den kommer af. Hey, mine damer og herrer, det har været en alt for lang episode. Ha' det mega fucking godt, mand. Jeg håber, I har nydt det. Jeg nød at have den her samtale. Jeg er glad for, at det var så uenige omkring det her spil. Jeg er også rigtig glad for, at vi har givet Banishers noget taletid, fordi jeg synes oprigtigt, at der er for få, der har talt om det. Så mega fedt. Tak for, at I var med i den her episode. David Davil, altid en fornøjelse. Kasper og Lav, have det rigtig, rigtig godt. Vi ses. Kan du have det godt, Morten? Help me! I'm not sure I can do this. Honor your oath or bring me back, but don't leave me like this.